'cause we are trying to find a way to feel. If I could sleep, I'd dream of what we'd be. But I can feel you slip further from me. Oh, it makes it hard to be when you are all that I want, but don't ask. And I'll run into the sea, follow this heart that escapes from me. It escapes from me. Yeah.
præsenteres af eOddset. Velkommen mine damer og herrer på her søndag aften, LCD GG i studierne. Vi har en fantastisk kamp til jer i aften. Wicked imod Horsens eSport. Det kommer til at blive en kamp fuld af action, hvis jeg i hvert fald selv skal sige det. Og det er på en kamp, som er på den nye patch, hvor Nulu og Willem, de endelig er kommet ud. Ja, jeg glæder mig til, virkelig til at se, om der er nogle af de her junglers, som har valgt at pikke den her champion op. Jeg ved i hvert fald, at det er en utrolig gankavig jungler. Han er ikke så meget frisk på det her counter jungle længere. Men det kan være, at han er blevet lidt mere egnet til competitive, nu hvor han er så... der er to spilmåder, jeg har set indtil videre. Der er den her Predator AP, og der er Predator Tank indtil videre. Og der er den ene, der er virkelig gank heavy, og den anden, der er rigtig damage heavy. Og jeg glæder mig virkelig til at se, hvis den her champion kommer igennem, hvilke veje de vælger at spille med ham, fordi han er så ny, og der er så mange muligheder. Og det er nemlig mulighederne og det nye, der gør, at det bliver rigtig svært at spille imod. Så er det noget, vi kommer til at se blive bandet, fordi er det noget, de har oplevet i solo queue, hvor man tænker, okay, den der pathing, den gør i hvert fald, at jeg ikke har noget, som jeg skulle have sagt, i forhold til, at hvis der er, man ganker botlane, kan du komme fra lane, du kan komme fra river, det samme gælder midlane og toplane. Han har så mange veje, der er så uforudsigelige, og han har så meget kontrol over mappet, fordi Chomp samtidig med Smite, altså... Han kommer til at dræbe drager og barons rigtig hurtigt, samtidig med, at han stadigvæk har sin passive, som giver attack speed. Så derfor skal vi også se en AD carry, som kommer til at være en rigtig attack speed fokuseret. Det bliver måske ikke lige så meget som Jhin, på trods af, at han også får lidt AD ud af det. Ja, helt klart, helt klart. Og de her botlane matchups i hele taget, altså matchups i hele taget i dag, jeg synes virkelig, at man skal se frem til det her game, som vi netop kommer til at have i dag. Fordi altså oppe i toplanet, vi har to rigtig stærke toplaner, som er rigtig glade for at duke den out i hvert fald. Ja, det er i hvert fald toplaner, som rigtig godt kan lide at spille carry toplaner. Det er sådan noget som Aatrox, Fiora, Irelia, det er deroppe af, vi er hele tiden på dem. Og det er netop Linus og Sygenda, vi snakker om. Sygenda, der har også spillet Aatrox sidste uge og klarede det rigtig godt der imod Captain Imperius. Ja. Og Linus, som spillede imod... Fiddle, hvis jeg ikke tager fejl, og selvfølgelig Fiddle autofillet op i toplane lige i øjeblikket, men det viser stadigvæk, at han respekterer sin modstander, og han er altid klar på at tage en fight, hvis det skulle være. Ja, det som i hvert fald tror, at de her to toplaners har til fælles, det er i hvert fald, at de er klar over, når de er den bedre toplaner, og de er i stand til at være lidt disrespektfulde mod den anden spiller. Altså, vi så altså solo kills i begge matchups hver gang, så jeg glæder mig virkelig til at se i dag, om det her er to en matchup, hvor de så vælger at sige, at vi respekterer hinanden, fordi vi begge to spiller en nogenlunde similar playstyle, eller om det virkelig er bare, hvor vi kommer til at se de her 1v1 once up i toplanet, hvor det er, kommer til at være et outplay, der ligesom afgør det hele. Og fra toplane, lad os hoppe direkte ned til midlane, synes jeg, fordi Roskilde, han har jo den sjove champion pool, som vi alle sammen kender. Folk siger, at han har en 3-4 champions, han kan spille, og udover det, så bliver det meget sværere for ham lige pludselig at gøre noget. Og det er selvfølgelig picks som Heimerdinger, som er rigtig værdig at nævne, og så er der også noget som Ryze, og så har du to andre også. Ja, der er Cillian, og så hvem du nævnte, du havde nævnt Heimerdinger. Heimerdinger Ryze. Jamen, Cillian. Så er der Cillian og Vega tilbage, og han spiller faktisk også rigtig meget Zoe, jeg også lige kommet i tanke om. Så det er en af de, men altså, jeg ved ikke, om man skal kalde ham abuser, fordi jeg tror ikke, man ligesom abuser de her champions, men apropos at abuse nogle champions, så i hvert fald, du har abuset Heimerdinger i de opkommende patch. Det gjorde jeg, ja. Det var netop fordi, at Heimerdinger botlane blev en ting, da det var, at Bruises de blev buffet, og AD carries blev nerfed rigtig meget, da det var Infinity Edge blev ændret. Så det var lidt svært at komme igennem den, vil jeg godt lige selv sige, meget hårde tider for mit vedkommende, at skulle lære at spille Swain, Vladimir, Heimerdinger. Men netop Heimerdinger var jo en ting, fordi at hans turret gjorde konstant kunne push, og du behøvede nærmest ikke at lane på noget som helst tidspunkt. Og det var også det, Heimerdinger gerne ved midlane. Men så er der jo nogle counters, som man skal tænke rigtig meget over. Jeg ved ikke, jeg har snakket om ham før. Sion er faktisk et Heimerdinger counterpick. Du kan skubbe hans turrets væk. Og hvis det er, du gerne vil gå en tank midlane, så kan du godt gå noget carry-agtigt toplane jo. Det har vi set før. Er sket med noget som Galio. Men ellers er der en mere traditionelle, som er Syndra, som også kan snuppe turrets med sin W, kaste dem væk med det samme. Så det er noget, de skal i hvert fald skal være på vagt over for, og det må vi også sige, at Roskilde måske gerne vil have et Syndra-band, på trods af, at det ikke er et pick, vi ser særlig meget. Nej, apropos bands også, altså i det hele taget, er Roskilde, altså han er jo en virkelig giftig spiller i de her draft phase, fordi at han har den her mærkelige champ pool, hvor han får taget bands fra sig, fordi han netop har alle de her mærkelige. Så spørgsmålet er, om vi får lov til at se i aften, om det er noget, der viser sig, eller om det i sidste ende er sådan noget, de er ligeglade med, og bare siger, tag du bare dit comfort pick, vi vælger Meta i stedet for. Det er i hvert fald det, der kommer til at være rigtig interesserende. Mossox, han har også et rigtig godt comfort pick. Jhin, en champion, han har klaret det rigtig godt på 13-07 i en af kampene, vi så. Klarede det ikke lige så godt i sidste uge på Jhin, men havde også lidt svære vilkår, når der kommer tanks ind i billedet. Men tror du, det kommer til at være en prioritet i dag? Der er jo ikke sket så meget i botlane metaen på den her patch. Jeg stopper da lige der. Jeg skal lige have noget at drikke her. Jeg skal lige få lige have noget over min Red Bull hurtigt. Bare helt i orden. Vi er også næsten klar til at komme ind i Champion Select. Hvad er spørgsmålet igen? Jhin kommer til at være en stor prioritet i dag. Sorry. Ja, så
en champion, som han virkelig, som du snakker om sidst, har rigtig stor succes på. Næste series, han spillede ikke så stor succes, og de valgte at droppe picket. Så spørgsmålet er, om de har valgt at øve sig mere på det, og hvor meget de prioriterer det her pick i dag, frem for den, de blev spillet sidste gang. Så jeg tror virkelig, det her det er en pick and ban phase, der kan springe ud til alle sider. Det må vi sige. Orianna bliver bandet med det samme. Det mest komfortable pick midlane lige i øjeblikket. I hvert fald kan spille mod alt, kan spille ind i alt, og har ikke rigtig store counters. Så rigtig interessant, at Roskilde siger, at det gider han altså ikke at first pick. Han vil bare gerne have det ud af vejen. Helt klart, helt klart. Altså, men også interessant, fordi Poulsen er også kendt for en, der er glad for LeBlanc eller noget i stedet for. Så det er simpelthen er den her Orianna, der kommer ud til at starte med. Det siger også meget. Er Caliban meget standard band på red side lige i øjeblikket? Vi har set, hvor stærk den champion den kan være. Alistair Band også kommet ind her, og det viser måske lidt, at Pedersen han ikke gider at spille noget som en Morgana i dag. Nej, det gør det i hvert fald også. Altså Pedersen, der også selv har spillet Alistair før, og er comfortable på champion, men der er åbenbart noget på Selfway derovre, som jeg ikke helt er klar over. I hvert fald Selfway har spillet champion, men han har prioriteret den over Leona over den, for eksempel. Han har prioriteret Ricard og sådan noget, så meget interessant Alistair Band, der kommer ud til at starte med i hvert fald. Det virker i hvert fald som, at de har scrimmet en lille smule. Ricard Bandet kommer også ud her, og det... Ja, snæver allerede support champion poolen rigtig meget, når der er sådan noget, som Alistar og Rakan bliver bandet, fordi så rører Morgana rigtig højt op i prioriteringen, hvis det er, det ikke bliver bandet her i dag. Ja, samtidig, altså hvis Morgana ikke bliver bandet, så gør det altså også bare Pike, kunne være et muligt first pick, men det gør bare, at det kan blive antaget med Braum lige pludselig i stedet for, så det springer picksene lidt frem og tilbage. Der er i hvert fald et counter, så en måde at counter de counter, du lige har sat ind, så det er butterfly-effekten, vi har gang i her i hvert fald. Det er det, og Shen også, kunne også være et support-band. Altså, ja, jeg tror mere faktisk, det er et support-band, end det er top-lane-band, fordi altså, vi har set mange af de her support-spillere, som er glade for playmaking, og så rigtig glade for at roam, så de er rigtig glade for at tage den her Shen, der bare kan roam i sig selv, bare ved at stå i lane og have en level 6. Roam-band også, altså det er fire support-bands her i første phase, og det viser bare, at de vil rigtig gerne have et support inden for den første phase, i hvert fald for de første tre picks. Så må forvente, der kommer enten et her nu, eller så må der komme et comfort pick, enten top, mid eller jungle. Ja, klar. Altså både Pike og Morgana åbent lige i øjeblikket, og... Er Mumu? Altså, han er blevet buffet, men altså det... Jeg kan huske, du snakkede om... Jeg har spillet meget Mumu. Og du snakkede om i sidste, og han bliver rent faktisk picket ind her. Line pick. Det kunne også godt være et placeholder. Det kunne sagtens være et placeholder. Må vi se, normalt plejer det jo at være noget lidt mere troll-agtigt, noget man vælger. Ja, Annie for eksempel plejer at være en meget mere komfortabel placeholder. Nu må vi se, om det er det. Du havde jo spillet Mumu her i sidste uge. Ja, for fanden i filen. Full AP, og ja, du burnede den Baron, så vi kan huske. Ja, Leona bliver til gengæld bandet, eller picket bare stedet for I her. Efterfulgt af dem på Sejuani muligvis. Interessant, at han ikke går hen til sådan en som Gragas, for det har været hans comfort pick, men han siger simpelthen Sejuani, det er tøsen, jeg skal have i dag. Helt klart, men altså, det viser også bare, det virkelig CC-chain, vi har gang i her. Altså Gragas, der er vant til at være lidt mere mobil med sin CC, altså ved at kaste væk i form af alt muligt. Sejuani derfor i stedet for direkte in-place, men det kombineres også rigtig godt med Leona, når du har Sejuani, fordi at det er jo en champion, hvor dit stun bliver stakket, din medspillers auto-attacks, hvis du er melee, så går Leona ind og får et stun på den, jamen det stun er sig selv, der allerede brokker der. Et W for Sejuani, jamen 1-2, og så er det et til auto-attack imens der fra Leona der. Det er altså bare CC-chain, der vil noget i den her combo. Det er i hvert fald et virkelig klamt gank, der kommer til at være dernede botlane, fordi melees, de fucker nemlig passion på Sejuanis Frost, og Sinshaw, han bliver altså også picket her, så vi må bare forvente, at det er placeholder fra Mimu. Ja, det må man næsten tro. Flippers også i sig selv. Jeg vil ikke sige, at han er en one-trick sensav, men det er i hvert fald hans mest spillede i solo queue. Det er hans favorite champion, altså rende rundt med den med face rush. En utrolig comfort pick, han kommer på her i hvert fald. Og det poppy pick her, det må vi næsten sige, må være oppe i top lane så. Det er også blevet spillet support, og det er også et rigtig godt Leona counter pick nede i support. Det er faktisk rigtigt, det er faktisk rigtigt. Steadfast presence, du får ikke lov til at engage på noget som helst tidspunkt. Det samme gælder også dem på Sejuani. Det bliver virkelig svært for dem at gøre noget som helst nede i botlane, hvis det er support counter pick. Her kommer Kennen altså også og bliver picket. Det må vi så sige er toplane umiddelbart, men mindre de spiller AD Kennen. Det har været vist lidt. Er lidt på vej op igen, men det er de færreste, der kan finde ud af at spille det til perfektion, fordi det kræver rigtig meget split pushing af Birdies, som AD Carry som regel ikke er så gode til, fordi de er meget mere sammenholdt. Ja, snak om up and coming, at de carries også lige præcis. Draven her bliver bandet ud, har set utrolig meget competitive play her på det seneste. Og altså i det sig selv bare rigtig god mod en champion som Kaiser, som bagefter bliver bandet ud. Og nu snakker vi altså den her butterfly effect. De vælger at bande Draven. Oh, hvem er Draven bedst mod? Kaiser lige øjeblikket. Okay, de vil måske gerne spille Kaiser. Vi banner Kaiser i stedet for der. Så virkelig intelligente picks frem og tilbage hele tiden, hvor du bliver nødt til at tænke over dine draft phases her. Jeg vil med det indtil videre i hvert fald. De er i hvert fald rigtig gode til at bande hinanden ud hele tiden og se præcis, hvad der hinanden gerne vil gøre. Må vi se, om der kommer endnu en butterfly-effekt her til sidst. Der kommer altså et Cillian-band ind mod Roskilde. Han får altså ikke lov til at spille det, men han har jo stadigvæk nogle komfortable champions, han kan komme på, hvis det skulle være. Helt klart, helt klart. Og ja, så apropos komfortable champions, altså han har
stort set så mange af dem, vi snakker om åbne lige i øjeblikket her. Et Ezreal-band ender simpelthen med også at komme ud her, at man må næsten, altså... Næsten forvente Jhin her. Jamen, det er næsten det, jeg tror også samtidig. Lucian også stadig åben, en up-incoming Nattie Carried, også har været set rigtig meget på det seneste. Har været Tristana, vi har fået lov til at se også en mulighed her. Stadig ikke den stærkeste lige i øjeblikket, men altså, når der er så mange Nattie Carries bandet her, det åbner altså virkelig rum op for nogle af de andre Nattie Carries, men det bliver hans comfort pick, Jhin, der bliver logget ind igen her. Og jeg kan godt forstå det, fordi du vil gerne have en AD carry, som har en fin lane phase, men som også scaler rigtig godt, og det gør Jhin. Jhin, han har rigtig god burst, han scaler super godt. Kommer lige nogle trollhoppers her, jeg regner ikke med, at Ashe bliver picket i hvert fald. Det vil være illeset nede i botlane, hvis det er, at hun skal være imod de unge. Ja, det er ikke en god matchup i hvert fald, men det vil have Mordekaiser. Den her draft phase er fuldstændig vild, jo. Det, altså, så må vi jo sige, så bliver det nødt til at blive en blitzcrank dernede sammen med ham, fordi alle der er bandet. Altså, nu får vi lov til at se, ikke? Altså, men jeg umiddelbart er Blitzcrank ikke den bedste champion indtil Leona. Men den bedste champion sammen med Mordekaiser. Hvad hvis det er Vega support? Det må være Roskildes Vega, jo. Som jeg ser det indtil videre, altså vi har set, der er nogen, der er begyndt at spille Mordekaiser op i toplanet. Sagtens også være et placeholder lige i øjeblikket. Men stadig så ser jeg Chelfie har ikke Source som sommernespil lige i øjeblikket. Som er den normale Mordekaiser sommernespil, når der spiller noget i det her botlane. Spørgsmålet er, om de kører den sammen med en Poppy support, som vi snakker om, nede af det her Amumupik muligvis er noget op i topside imens. Fordi umiddelbart, som det ser ud til, så er det jo Vega med. Det er Flippers jungle med Amumu. Ikke Amumu, undskyld, med Sinsau. Jeg tror lige, vi skal have på plads, når den her draft kommer ind igen. Men så vidt jeg så var det en Aurelia, der blev logget ind til allersidst her. Jeg vil ikke snakke for meget om draft indtil videre, fordi jeg aner slet ikke, hvad den her draft er indtil videre, for at lige se dem. Det er i hvert fald lige svært at finde ud af, hvad der skal være hvorhenne, fordi ja, 3-4 af deres picks kan være hvor som helst næsten. Altså, det kommer højst sikkert til at være Roskildes Vega, det er vi så ikke så meget i tvivl om. Jeg forventer faktisk, at det kommer til at være muligvis Blitzcrank, som kommer til at være support, som var det, der var placeholderet for Amumu. Du fik lige din hotdog herover fra Hungry.dk lige hurtigt. Skal en tår med din Red Bull? Min stemme er helt op at køre nu. Det er helt fint. Yes, vi burde i hvert fald være klar til at fyre igennem den her draft phase. Og så må vi se, hvad det er, der kommer til at være det første pick, der kommer ind her. Det må jo være MMO placeholderen, der kommer ind med det samme. Ja, det må det jo næsten. Altså, jeg håber i hvert fald, at I bare tager det i kronologisk rækkefølge, så vi hurtigt finder ud af, hvad det bliver her. Jeg kan ikke lade mig med at grine. Altså, min producer sidder over til venstre med min pølse i hånden, som det ser ud indtil videre. Lad os lige pølse, hotdog. Stor forskel. I hvert fald, han har fået den. Det var det, der skete, når du bestiller den lidt for sent. Der kommer bandsen ind lynhurtigt endnu en gang. Rakan og bandet selvfølgelig. Der kommer også Bromband, hvis jeg ikke tager fejl, og Shenband. Den her, ja. Og så Brom til sidst, lige præcis. Altså, jeg glæder mig bare til at se, hvad lineups Axie havde tænkt sig. Cillian? Ja, det var Cillian. Jeg ved ikke, om de bander dem i second phase, ja, det må der have været så i stedet. Jeg ved ikke, om de bander dem helt rigtig rækkefølge, men det går nok. Det gør toplane de. I hvert fald. Poppy bliver altså valgt okay, deroppe. Okay, så det var en Poppy toplane. Til lineups. Og det her, det giver også meget hen til Horsens, hvis man egentlig skal sige det, fordi nu kan de jo se, hvor det er, alle tingene skal være, inden det er, at de skal lave runer og så videre. Ja, helt klart, helt klart. Det giver faktisk en lille fordel på den måde. Men altså, de havde forhåbentlig nok tid til at lave runer hver gang i sidste ende alligevel. Er du en af de spillere, der bare har de normale fastsatte runer, eller har du dem? Ej, jeg har faktisk ikke, jeg har ikke fastsat runer. Nej, det har jeg ikke. Jeg går ind og laver dem hver gang. Ja, okay. Jeg har prøvet at glemme det en gang. Jeg kan sige så meget, at kleptomancy på Kaiser er ikke godt. Nej, det tror jeg gør ikke. Altså, man kan sige sådan, at når du older ind, så er der hurtigt kleptoprog. Altså, med det samme. En gang. value. Nå, i hvert fald, glem det snak. Vi er tilbage her i hvert fald igen snart, og det kommer hurtigt igen. Altså, virkelig en draft base, der fokuserer sig på supports i det hele taget. Den er slet ikke set kommet fra i aftens spil. Så et eller andet sted må man næsten sige, der kommer måske til at være rigtig heavy botlane action i gang i den her gang. Måske fra junglernes side. Jeg ved ikke, om nogle af de her champions, som er bandet over for GGE, eller GG Wicked, det er det, de hedder. Jeg ved ikke, hvor siger GG allerede. Men i hvert fald Wicked side. Har været fordi, at der er nogle Sinsau-bands i det hele taget, hvis det er Flippers, der gerne vil prøve at se noget i botten endnu. Jeg er ikke så kendt på den champion indtil videre endnu i hvert fald. På Sinsau? Ja. Han har jo rigtig meget damage early game. Det er basically, hvad man behøver at vide om ham. Er rigtig meget damage, rigtig meget bløde det sammen med Phase Rush, hvis det er det, man går. Der er nogen, der er begyndt at gå sådan noget som Predator på ham, for det er også meget skræmmende, at han kommer flyvende ind fra siden af og flanker. Og så ja, har han jo altid det rigtig gode med, at han kan ulte. Og det bliver altså Pike, der okay, er. Okay, så det er Mordekaiser, Pike, vi har noget i den her, og så har vi Leona. Men Pike gør jo rigtig meget det samme, som Blitzcrank gør. Utrolig meget. Han vil rigtig gerne engage, han vil rigtig gerne ind og hook, men det er jo ikke som regel det, man gerne vil gøre, når man er mod en Leona.
Jeg vil sige på den her side, altså Mordekaiser har hemmelig det, når han har sin W på. Jeg har ikke forstand på, hvad nogen af Mordekaisers abilities er. Hans W, det er jo hans skjold, som gør, at du får mere movement speed. Ja, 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 klart. Lige præcis. Og det er netop det med movement speeden der. Den, når du sætter den på Pike, utrolig vigtigt for Pike, der allerede har rigtig meget movement speed i sig selv til at starte med. Så det, gør, altså, det er en fin nok kombo, når du spiller mod en immobil champion som Jhin. Jeg kan forestille mig, at Mordekaiser er en rigtig godt pick mod en champion som Leona, fordi Leona rigtig gerne vil derind, men Mordekaiser som får sin healing ned, damage over time, og jeg tror næsten, at de kan one-shot den her Leona, hvis Leona vælger at gå ind for tidligt næsten. Muligvis. Det kommer i hvert fald an på, hvad det er, så for I vælger at prioritere i forhold til levels, fordi han har jo muligheden for bare at maxe W med det ja, samme. Ja, det vil jeg gøre. Armor, magic resist, klar. Altså kommer til at give så meget mere value, især den her lane, hvor det er, du er imod noget, som har både AD og AP. Ja. Vi regner ikke med, at det kommer til at være en trendy force, der kommer ud af Mordekaiser. Det var nogle år tilbage, hvor det var, man gjorde det. Det var det virkelig. Og det var det tredje slag på Kuhn, der gjorde rigtig afs, men umiddelbart ikke det, jeg forventer at se her. 3 minutters tid, så er spectator delay færdig, men lad os lige snakke om Mordekaiser hurtigt. Han har jo rigtig meget push prowess, og det er det, man rigtig gerne vil sammen med Mordekaiser. Ja. Spiller lidt ligesom Heimerdinger. Du vil rigtig gerne ikke lane imod folk. Du vil bare gerne push lanen ind konstant, og så bare hele tiden have dragkontrol. Fordi hvis du får lov til at push, jamen, så får du højst sandsynligt også dragen på et eller andet tidspunkt. Især når du har en champion som Xin Xiao, der har rigtig meget kontrol early game imod den anden jungler. Og hvis du får dragen som Mordekaiser, så bliver det først rigtig sjovt. Så får du en lille pet dragon, som følger dig overalt, og som kommer til at auto-attack turrets ned, som bare fan, og du kan jo også bruge den til at dræbe Baron her præcis senere hen. Så jeg kan godt forstå, hvad det er, de vil hen imod, men de kommer til at mangle den der AD-skade late game, fordi det eneste AD-skade, de har, det er sindssygt. Ja, altså Poppy, er det ikke også physical damage, der kommer ud fra hendes kue? Det er det jo, men det er mere HP-baseret, så det her kommer ikke lige så meget til at være, altså, det er jo ikke fuld AD Poppy, højst sandsynligt. Nej, nej, så derfor ikke, så kommer det ikke til at skade lige så meget, som Jhin kommer til at gøre late game. Så derfor så tror jeg, at name of the game for Horsens side af, det kommer højst sandsynligt til bare at være scaling. Yeah. Det vil ikke fight early, fordi hvis Mordekaiser ikke får en lead early, så kommer han altså ikke til at være særlig useful senere hen. Nej, noget med, men noget vi kan snakke om, altså den her Pike, der er mange squishy members, der, altså, der i toplane er ikke en tank længere, det er altså en Kennen. Umiddelbart husker jeg det som Sugenda, der er glad for AP og ikke AD, så den Kennen jeg også foretrækker for det meste. Også den, jeg tror, der er den bedste ind i det her pick, fordi som AD Kennen, så tror jeg virkelig ikke, at du kan matche de her, den her comp til allersidst. Det er i hvert fald i min mening en fejl, hvis Sugenda vælger at gå AD den her gang. Men altså i det hele taget, god teamfight comp over for Horsens side, utrolig farlig, altså, men den giver også altså god split pushing, fordi du har en Aurelia på det her hold, og du så behøver ikke den her AD Kennen til at skulle være den split pusher i sidste ende, hvis det var. Men hvis du så vælger at teamfight, altså Kennen, Sejuani, Leona, altså der er meget CC, og der er meget AOE på hele det hold. Virkelig meget. Heller ikke for at sige, at der ikke er utrolig mange control teamfights, bliver det måske mere over for den her Wicked Gaming side, fordi du har altså det her stun med det her cage, og skulle Vega miste det her cage, jamen så kan altså Poppy dashe ind i cage'et, og det bliver så ikke et Poppy stun stadigvæk, men en Vega stun, hvor de bare bliver sat fast her. Så utrolig farlig combo også, det gør altså bare, at du kan stå i det åbne og tænke, ah, jeg har ikke nogen væg mod den her Poppy, men lige pludselig Vega, du dodger måske rundt i, men der kommer altså bare et stun direkte ind i den. Så det er også en rigtig farlig combo. Jeg kan godt forestille mig, at hvis Sugenda får et back eller et eller andet, hvor at lineups vil jeg sige, at jeg går ned i midlanet, så er det altså stort set instant stun. Heldigvis er der cleanse over for Paulsens, kan man i hvert fald sige. Så god respekt der. Ja, han ved godt, at Roskilde spiller Vega, og han ved godt, at han bliver nødt til at tage cleanse imod Vega. Der er ikke nogen vej udenom, fordi hvis du først bliver ramt af den WQ-kombo, jamen så bliver du også ramt af ulten, og så er du faktisk bare død. Jeg kan til gengæld rigtig godt lide, at han er gået i Relia, fordi Vega har jo nemlig det med hans ult med, at nu mere AP modstanderen har, som der du ulter, nu mere skade gør du. Så rigtig smart gjort der, at man tænker, okay, fint, jeg kommer ikke til at spille i noget AP, kommer bare til at tage noget, der kører AD. Bliver vi lige skudt ud af selve spectator-moden. Vi bliver lige nødt til at restart client lynhurtigt, men om cirka 2 minutter burde vi meget gerne være tilbage. Jeg tror ikke, vores producer opfanger den her indtil videre i hvert fald, så vi står dejligt og kigger lidt her. Men ja, vi er hurtigt råd ud af spillet, så det bliver nok en lille hurtig pause, hvor vi lige skal resolve de her issues. Det har vi ikke set før den her, så det er en ny en til listen i hvert fald. Vi venter lige om 5 minutter, så er vi tilbage.
Jeg er tilbage igen. I må virkelig undskylde det lille hurtige bug, der lige kom ind. Det var simpelthen klienten, der buggede og smed alle ud på grund af en wound-bug, som også skete in-game. Så vi er i gang med at lige at få alle spillerne ind i lobbyen igen, komme igennem picks and bans, få de 3 minutter overstået, og så er vi altså i gang med første game. Ja. Ja, vi har gået den igennem før, men altså lad os da snakke om det hele igen. Altså, som sagt, Mordekaiser nede i botlane, jeg regner med, at de kører igennem med de samme bands og de samme picks, hvor de ikke skal ændre noget op. Det vil i hvert fald være det mest logiske her. Men ja, jeg ved ikke engang, hvad jeg skal sige i sidste ende. Altså, jeg ved ikke, hvad jeg skal forvente af det her pick. Det er så lang tid siden, jeg har set det. Ja, altså lad os snakke om, hvordan det fungerer ind i sådan noget som Jhin. Fordi Jhin har jo ikke noget mobility. Så det kommer til at være rigtig hårdt på Selfway og rent faktisk pide for ham. Han skal ind på Mordekaiser konstant og stoppe ham fra at rent faktisk kunne komme op og bruge sin E og sin Q, fordi så længe Mordekaiser og Pyke kun får lov til at bruge Pyke som damage dealer og Mordekaiser W, så burde han aldrig dø. Nej, det er lige det i sidste ende. Altså, men det er jo også på papir. På papir kan vi sige mange ting i sidste ende. Det ender aldrig helt rigtigt, som det sker på papir. Altså, jeg ved ikke, om vi stort set skal forvente. Altså, det er nogle drafts, der virkelig ligner op til nogle unikke plays, vi kommer til at se i dag. Jeg tror, det bliver noget League of Legends, som man slet ikke er vant til at se. Måske ikke på samme måde som patch 8.11, men i hvert fald på samme måde, at det her, det bliver i hvert fald virkelig underholdende. Jeg glæder mig til at komme ind i det her spil. Ja, vi må forvente, at Flipper, han kommer til at være rigtig meget bot-centric i hvert fald. Han kommer til at fokusere den lane super meget. Bot mid-centric kommer til at lade lineups gøre, hvad det end her, han har lyst til. Sygenda, hvis det er, han gerne vil have lane-priority,
prioritet imod Linus, så bliver han jo faktisk nødt til at gå AD. Jeg kan huske, vi snakkede om, han burde gå AP for teamkampen og det hele. Men hvis der han skal have noget, som jeg så skulle have sagt imod sådan en som Poppy, så bliver han nødt til at gå AD, fordi så kommer han til at split push på en der sidelanesne, og den anden sidelane, der kommer Poulsen lidt til at være med hans irregular split pushing. Ja, altså også bare, altså... Altså hvis du kigger direkte på de her, du snakker om det, lane priority, det er pissevigtigt, men jeg tror især, hvor det vigtigste, det er i hvert fald botlanet, fordi det er virkelig et lane, hvor det er Drake, der spawner, og altså, så jeg ved ikke med dig, men jeg er ret sikker på, at den her Sensao, den plukker altså Drake lidt hurtigere, end Sejuani gør, hvis han skulle sneak, så bliver dem fanget op på den forkerte side op mod topside, hvor de starter Drake, jamen altså hvis der så er botlane priority, som vi snakker om, det er et lane, der godt kan lide at push ud, så er det rigtig nemt for dem bare at gå op og tage det her objektiv som en drage, som normalt er et rimelig godt objektiv i sig selv. Nu har du Mordekaiser, og det gør altså bare, at du er en Horsens lineup, du bliver forset til at skulle have meget mere priority på de her botlane og mere vision i sidste ende. Så selvom at der måske ikke kommer til at være den lane priority, du snakker om i toplane, så tror jeg helt klart, at det er vigtigst for de her hold, at de kan fokusere på botlane. Og jeg kunne også godt forestille mig, altså vi har set Roskilde, han har taget TP. Det er, jeg ved ikke, hvor umiddelbart nemt det er for ham at pushe det her lane ud mod Aurelia. Jeg kan forestille mig, at det er lidt nemmere i de early games, at Aurelia bliver nødt til at holde sig lidt tilbage og kunne. Ikke for at sige, at altså Aurelia med et level 2 all in, kan sagtens, hvis Roskilde bliver fanget, der ikke har taget cleanse, bliver fanget af den her Aurelia af. Jamen, så kan du stort set dø i de early levels, fordi base damage er så høj som der. Ja, lige præcis. Og en buff, der faktisk også kom til Irelia i den her patch, var jo, at Irelia får 100% skade på hendes Q på minions. Det betyder bare, at early game, der kan hun push meget mere, end hun egentlig kunne før. Du får tier med den, og så begynder du bare at kunne backline minions, auto-attacker frontline minions to gange, og kubber dem også. Så der kommer til at være en lille smule der, som Roskilde måske ikke er så meget vant til, fordi jo, han kender matchuppen, men det kommer til at være eskaleret i forhold til, hvad det er, han er vant til. Den kommer til at være meget mere Irelia favorite, meget hurtigere, end hvad den egentlig burde være. Helt klart, helt klart. Men igen, jeg tror ikke, det er midlane, vi skal holde øje med i sidste ende i hvert fald. Det er i hvert fald noget, der bliver sjovt at kigge på, og det bliver meget spændende for at se. Men jeg tror, det bliver meget lidt frem og tilbage. Så kan det være, altså, ja, Poulsen har taget cleanse, men jeg tror, han vil bruge den offensivt stort set, fordi den her Aurelia level 6 all in mod en Vaker, hvis han ikke har været tilbage og shoppe på det her tidspunkt, så kan Aurelia potentielt bare all in ham, fordi at han ligesom får den her 3Q reset potentielt. Et slow for ulten med Q, hvor du lander et stun 1-Q, og så bare den normale Q igen. Altså, du er en Vaker, der destroyer i sidste ende. Ja, sådan umiddelbart kommer han ikke til at skulle have meget sagt i den matchup, hvis det er, den rammer level 6, og han ikke er recallet nu. Må forvente, han først vil recall, når det er, han har fået enten tier eller lost chapter. Det plejer at være det, som Vega mens plejer at gå. Der plejer ikke at være så meget forskel lige der i hvert fald. Pike kommer altså til at have Ignite, og jeg vil umiddelbart gætte på, at de kommer til at starte double relic shield dernede i botlane. Ikke fordi det er det bedste på Pike, han vil som regel gerne have movement speeden fra Ancient Coin, men meget mere prioritet nede i botlane, hvis det er, at han får lov til bare at push lane ud konstant. Og det kan han gøre så nemt sammen med Mordekaiser, især early levels. Især fordi, som du nævner netop, med den her double relic shield start, altså, der er den her double fra Mordekaiser, der er en i sig selv, som er AOE, og den kommer til at shred de her minions. Jamen altså, har du double relic shield, så kan du altså execute de her minions utrolig hurtigt i sidste ende. Og det gør altså bare, at du har et lane, der pusher ind, om du har spells oppe eller ej. De skal bare stort set ned på halvt HP. Ja, lige præcis. Det kommer ikke til at være det helt store, og begge to AOE champions, så burde det bare være nemt nok for dem at gøre lige, hvad de har lyst til. Må forvente, at Mossox, han leder efter late game. Han vil rigtig gerne have sin Stormraiser, Rapid Fire Cannon, Infinity Edge, og så er han online. Så vil han rigtig gerne ind og lave det store damage. Linus kommer til at være katalysatoren, der kommer til at prøve at stoppe ham fra alt det her. Fordi hvis Linus kan få ham ud af fights, så kommer det til at være rigtig stort. Og jeg kan faktisk også rigtig godt lide Poppy Picker, netop fordi de har så meget engage, som de har på dem på, hvad hedder det, Horsens side. Og det betyder bare, at Poppy kommer automatisk til at blive kæmpe favorit i de her fights, fordi hvis du kan få hammeren ned og skyde en eller to væk, jamen så vinder du nærmest fighten bare på det, fordi så kommer Pedersen ind, og han kommer til at execute en person efterfulgt den næste og den næste og den næste. Det bliver meget, meget, meget blodigt det her i hvert fald. Ja, især fordi, altså jeg tror virkelig, du har to executors på hver sin komp. På den ene side, så er det godt nok supporten i forhold til Pike, men altså en Kennen, der kommer ind, hvis han er AP i en teamfight, det gør altså også bare de her low targets, der er altså bare Q reset på Aurelia sidste ende. Men jeg tror virkelig, i den her Horsens lineup, der skal du virkelig fokusere på ikke at lave for aggressive plays early. Jeg tror, du skal spille det sikre spil, fordi du er en teamkomp, der rigtig gerne vil ind og scale, når det er i sidste ende. Hvorpå at over på Wicked Gamings side, de vil rigtig gerne have, at du kommer til dem early. De vil gerne tage de her fights med dem, med den base damage, vi snakker om. Sensao, vi har Vega, altså I er rigtig gode til at få de her picks rigtig early ind i spillet. Så hvis du Horsens her
ikke give noget op på den sags skyld. Det er ikke meningen, du skal give dem dragerne, men det er meningen, du skal respektere dem, få noget vision ind, virkelig spille den her utility Sejuani, og lave de rigtige plays med din CC, med din vision, og sørge for at være på de rigtige steder på mappen, noget som dem indtil videre ikke har været den bedste til. Det er rigtigt nok. Han har ikke været den, der har kunne lave countergangsene som regel. Det plejer med at være op på toppen af tabellen, når vi har set de spillere, som, ja, det er jo det, som man siger, jungle er. Det er en IQ-lane, hvor det er, at du behøver ikke at være særlig PvP-minded. Hvis du bare er PvE-minded og egentlig kan finde ud af at vise dine laners, hvor de andre personer er henne, jamen, så er det meget mere værdifuldt som regel. Noget, vi egentlig også lige skal touch på, det er en, jeg ved ikke, om man kan kalde det en bug, men Mordekaiser, hvis han dræber Jhin, hvor han har fjerde skud, så har Jhin det fjerde skud konstant, hvis der han har ultet ham selvfølgelig. Så har han det konstant, og det er altså late game 12-1300 crit damage, der kommer til at blive pumpet ud ved hvert eneste auto-attack, og det, altså, det tager ham kun et sekund cirka eneste gang. Men jeg tror, det kræver mere heldig timing end nogen strategi, virkelig. Altså, mere held end forstand. Ja, virkelig, i sig selv. Altså, det bliver spændende, for om vi får lov til at se nogle bugs for den her Mordekaiser i det hele taget. Altså, Pyke er jo en forholdsvis ny champion. Det kunne være, der er en eller anden weird interaction mellem de to. Det ved jeg ikke. Executor, du får bare en klon hver gang, at du får alle Pyke Executor, hvis han har W på. Det kunne være mega sjovt. Det kunne faktisk være mega sjovt. Jeg ved i hvert fald, at Mordekaiser er den mest buggede champion. Jeg kan ikke tage fejl. Han er den, som har 150 bugs, tror jeg, der er, og de mindst bliver højere og højere for hver eneste nye item eller champion, der kommer ud. Helt klart. Meget interessant. Vi bliver desværre lige nødt til at hoppe til en ekstra pause endnu en gang. Det tager lige 10-20 sekunder, og så er vi tilbage med kamp nummer 1 her. Og du kører bare ind på gamet med det samme. Vi er inde i gamet nu her. 1 minut og 27 sekunder. Undskyld. Vi havde en lille bug, der lige gjorde, at vi skulle restart client. Der bliver blue side startet på blå buff på begge sider. Det kommer simpelthen til at være flipper oven på venstre side. Og på højre side kommer det selvfølgelig til at være damp. Hvad betyder det for early pathing her? Altså, jeg vil gerne lige hurtigt. Jeg ved godt, det du snakker om junglen her, men vi har altså proppet Roskilde op i toplaner med lineups nede i midtlaner. Hold op. Det er noget, jeg slet ikke kan se. Jeg gik simpelthen så hurtigt. Ja, Roskilde er faktisk laneswappet op toplane, og så har de puttet lineups ind i midtlane. Og det er jo bare egentlig fordi, at AP mod AP op toplane, det kommer til at hjælpe Roskilde. Det kommer til at hjælpe hans ult, bare hans champion generelt rigtig meget. Og midtlane, det kommer også til at hjælpe lineups rigtig meget, fordi han kan rent faktisk stoppe den her Q-dash, som det er, at Irelia kommer til at flyve rundt på mappen med Steadfast Presence. Rigtig god ability mod alle de her champions. Donald kommer ind her, og der kommer altså nogle ekstra stacks ind. Ja, rigtig flot trade her fra Poulsen. Viser, at han virkelig har styr på den her Aurelia. Jamen, det er virkelig det. Aurelia level 2 har virkelig en kæmpe power spike, fordi du når at stække de her Q op, og du når at få den kom ind med din E. Du har Conqueror samtidig. Det er så altså utrolig meget damage, der kommer ud. Men så altså, i det hele taget, er der runes, der har vi altså Hail of Blade på Mordekaiser herude. Hvad synes du om det? Det er umiddelbart for at proc Q'en rigtig hurtigt, vil jeg sige. Han har jo ikke nogen super god runer, Mordekaiser. Det har han ikke haft i meget lang tid. Det skal være sådan noget som, jeg tror, Ari har været en af tingene. Ellers så plejer man faktisk at køre Guardian på ham, fordi du bare gerne vil have det der ekstra skjold. Men jeg kan godt forstå grundlaget for det. Og vi kan også se i botlane, hvor meget respekt Mossox og Selfie har for det her pick. De viser, at de måske ikke er helt 100 på, hvordan det fungerer, så derfor så kommer de altså bare til at spille den her lane phase super safe. Helt klart, helt klart. Og vi ser allerede, altså, som du snakker om, nu kan vi snakke om jungle pathings, hvis det skulle være. Der var lige noget mere spændende først, men altså igen, den pathing flipper så taget, det er virkelig på vej mod det her botlane. For de ved godt, hvor prioriteten den skal være early, og nu hvor de også har lavet det her lane swap, jamen det gør altså bare, at du har en Roskilde op i toplane, der bare kan få lov til at farme rigtig simpelt, fordi Kennen,
i sig selv er ikke en kill threat, når du er range på den modsatte side. Det er rigtig svært for ham at komme ind og lave det her poke. Du ender med at tage rigtig meget minion damage. Du kan få lov til at push ud, ja, fordi du har startet Doran's Blade, starter AD, mens at Vegar rigtig gerne vil have de her last hits med Q'en, og venter lige på det rigtige øjeblik, hvor han nogle gange kan få to. Men i sidste ende, så er det altså bare det her name of the game med, at vi har en scaling side over for Wicked Gaming, hvor nede i botlane, så har vi noget, der godt vil køre early. Så en rigtig god blanding i den her teamkamp, der kommer ind til videre. Og jeg er vild med det laneswap, vi har set. Ikke bare på grund af det, vi lige har nævnt op i toplane, men samtidig også nede i midlane. Fordi igen, du nævner det før, steadfast presence utrolig godt på den her Poppy imod Aurelia, hvis den her all-in skulle komme, som Vegar muligvis ville have været død til at skulle i sidste ende. Ja, det kommer i hvert fald til at gøre det meget nemmere for Wicked at ramme det her late game, som egentlig ikke er det, de gerne vil, men det kommer til at hjælpe deres sololaners rigtig meget, og det giver bare botlane endnu mere prioritet endnu en gang. Noget, jeg gerne vil touch på lige hurtigt, det er Flipper. Hans pathing var faktisk rigtig, rigtig imminent det her game, synes jeg. Han gik fra blå buff til hans egen grump, ulve, og så beeliner han faktisk ind til enemy grump. Han kunne endda have taget ulvene på Sejuani's side også, men han valgte simpelthen at gå tilbage til sin egen raids, til sin egen golems, så han er altså allerede level 4, næsten level 5, og får et rigtig godt buy-in her, 32 CS til 20. Ja, altså dem også her. Han har allerede, altså de har en pink ward nede, han tror ikke, han har spottet, men han er altså løbet over en blue ward nede i midtlandet. Nu ser det ud til, han kigger for et gank i midt. Det gør han i hvert fald, men vi ser, om kameraet lige gider pande ind her, det burde det meget gerne gøre lige om lidt. Pedersen bliver faktisk også lige hoppet lidt på Linops. Intet problem for ham at overleve det her gank. Han har ikke shoppet endnu, har ikke flere potions tilbage i sin befeder, eller i sin corrupting, men intet problem for ham at overleve det. Ja, igen. Steadfast presence, du så det komme ind der. Oj, nu skal han passe på. Ja, nu skal han faktisk passe på. Han får lige jet dash en enkelt gang hen på Poulsen. Får også lige et enkelt frog på hans rune. Grasp of the Undying. Ja. Lidt mere HP der. Men ikke noget, der kommer til at betyde så meget for lanefasen lige indtil videre. Poulsen er faktisk i gang med at recall her. Ja, det er han i hvert fald indtil videre, og altså, han har jo TP oppe, noget som, undskyld ikke Poulsen, men Linops har TP oppe, Poulsen vælger procent. Poulsen, der ikke selv har TP, har valgt at gå cleanse, i den forstand, han troede, han skulle mod Vegar. Cleanse kan stadig virke mod Poppy, men det er altså rimelig lille sandsynlighed for, at du endelig bliver fanget i en VK i midlanet, og nu får han altså lige hjælp af dem til at få lov til at pushe det her lane ud. Men det gør han så ikke alligevel her, Flipper. Ja, Linops er inde med det samme. Han bruger Steffers Pelsen. Der er intet for Poulsen at gøre her. Han vælger simpelthen at være med at flash væk, bruger heller ikke cleanse. Flipper er stadigvæk i live, fordi der kommer et rigtig flot ult væk fra Linops. Dem får ikke lov til at gøre noget som helst. Selfray er i gang på Pedersen her. Pedersen bruger simpelthen sin W for at regenerate lidt tilbage, men der er ikke Nightbomb. Han kommer ikke til at være fuld HP den her gang. Ja, fighten i midtlandet. Linus rammer 6, imens han får killet på Poulsen. Det gør altså bare, at han er i stand til at knock dem væk, før han kan secure killet på Flipper, og gøre det til en 1-for-1 i sidste ende. Utrolig vigtig play her. Jeg ved ikke, om det var held eller godt timet i sidste ende, men samtidig, altså, de burde have set den komme. De var lidt for opsatte på det her gank på vej mod midtlandet. Flippers var i gang med at clean ward. De havde en pink ward tidligere mod midtlandet og mod pixel brushen. Og det gør altså bare, at han i sidste ende bliver set, men de vælger bare ikke at tage højde for det. Så jeg tror, at de var overbevist om, de kunne vinde den her 2v2. Vi så dem også turn over på Flippers, der blev utrolig low i sidste ende, men desværre ikke til et kill, der kunne secure os. Desværre ikke til noget kill. Linops, han går altså tanky med det samme. Køber bare i center, kommer ikke til at gå efter den Black Cleaver, som vi har set nogle puppies gøre. Der kommer til at være en lille smule engage her, men Mossox med boots, det kommer altså til at være alt for hurtigt. Selfray flasher væk efter, han bliver ignited meget hurtigt i fingre der, og gider simpelthen ikke at spille noget som helst tid. Mossox har altså boots oppe på Chalfi. Hvis der han kan blive ved med det her, så kan han godt charge ham ned. Men ja, boots, pots, det kommer altså ikke til at være nok til at damage den her Mordekaiser ud alene nu. De har også fået level 6 her på Chalfi. Pedersen har ikke endnu. Relic Shields er oppe igen. De vil gerne pushe den her lane ind, inden de recaller. Ja, spørgsmålet om Poots var den rigtige start. Han har i hvert fald valgt holy op. Ølt går direkte ind til Swift det også. Han er altså bange for at blive kødet på af den her pike. Altså, han skal have nogle skillsets, han skal dodge. Så i sidste ende, meget intelligent her, vil jeg sige i sidste ende. Og han har stadig sine pots, som han valgte at starte med. De har altså ikke været i stand til at burn dem. Det gør altså bare, at han stadig har virkelig meget utility her nede i det her botlane. Hvor han ikke behøver at være bange for at tage en dårlig trade, i hvert fald, hvis det skal være i sidste ende. Det er også et botlane, hvor de simpelthen har burnt både deres aggressive summoners i form af Exhaust og Ignite i sidste ende. Så lige øjeblikket en ikke direkte advantage til det her Horsens botlane, da de heller ikke har nogen summoners selv. Men i hvert fald meget even, end hvad vi havde forventet til at starte med. Ja, og jeg elsker simpelthen, at Mossox, han ved sin win condition. Han ved godt, han er win condition for deres hold late game. Han skal bare nå derhen. Så derfor så bygger han, som han gør. Han bygger Boots of Swiftness, og så kører han ind i Storm Racer efterfølgende. Han vil rigtig gerne bare være sikker på, at han ikke dør hernede i botlane. Og det betyder selvfølgelig, at Chalfi og Pedersen, de bliver nødt til at købe Boots nu. Og det har de også gjort. Dragon bliver så altså startet nede fra deres side af her på
Horsens eSports, de synes simpelthen, at den kan de godt snuppe, inden det er, at der kommer til at være en stor fight, så får I tager rigtig meget damage her fra den her Mountain Drake. Den gør altså også ondt, når det er, man er nødsaget til at tanke den, inden man har fået noget som helst armor. Ja, de vælger at være meget intelligent. Altså, både Wicked Gamings lineup har fået lov til at shoppe. Det har de ikke over på Horsens side. Udover, ja, som sagt, Utility, de har ikke noget damage endnu i hvert fald. Øj, Roskilde bliver næsten stunnet her. Og det gør altså bare, at Flipper kommer vandrende ind. Der er en Mordekaiser, der har en Blasting Warner, har en Amplifying Tone. Det er altså god AB damage allerede til at starte med hernede. Og de vælger at back off. Jeg kunne godt lide bladet i sig selv, hvor det havde det virket. Desværre havde det ikke det, men det er meget intelligent, at de godt ved den her drag. Den skal altså væk hurtigere end et normalt spil. Den her drag er utrolig farlig med en målkasser. Det er den i hvert fald. Den skal væk derfra med det samme. Flipper er også dernede og prøver at secure en lille smule vision. Men der er simpelthen så meget vision fra Horsens eSports side også. Du kan se to wards bare hen ved dragpitten. Alt i alt en lige ved pitten og en lige om bagved. Selfie bliver altså stunnet her endnu en gang. Hvis han kommer under de 20% HP, så kan han så godt blive executed. Men den her gang får han lov til at leve. Ja, meget interessant at se, hvordan den layface kommer til at fungere, fordi hvis Chalky og Pedersen ikke snart får et større advantage, end hvad de har lige nu. Lige nu har de bare lane-prioritet. Jamen, så kommer den her Mordekaiser ikke til at gøre særlig meget midt- og late-game. Nej, det gør den i hvert fald ikke, og det, altså decideret kan man sige, at altså, Mossox har været rigtig god til også at holde sig selv op på i farm. Nu skal han i hvert fald passe på. Her kommer Swiftness, kan han lige lave et lækkert dodge. Løber lige ud. Den gode finte, man plejer at lave der, dernede i hvert fald. Altså, normalt plejer Superbrugskassen lidt til højde. De forventer, du dodger, men altså, bare kør det cool. Iskoldt, bare lige ud. Glem det. Det er jo rigtigt det. Det er jo det, der er så sjovt ved det. Jeg har prøvet at smurf en lille smule, hvor man spiller Thresh. Og man regner med, at folk dodger, men fordi folk er så dårlige, så bliver de faktisk gode. De bliver bare en lille linje væk fra dig i stedet for. Det har du garanteret også prøvet en hel masse gange. Pedersen og Tjalfi vælger sådan at pushe den her lane ind. Mossox bliver altså ramt af den her gang. Og der kommer også et ult ind fra Mordekaiser, men et flash væk bliver burnt med det samme. Flipper er nede og starte dragen med det samme. Tjalfi Pedersen, lane prioritet sammen med Linops har pushet lane ind. Den her drag, den går hen til Tjalfi, og han kommer til at have et lille kæledyr med sig nede i botlane igen. Det gør han i hvert fald, og det var præcis det, vi snakker om i Champions Selected her. Flippers har rigtig meget damage, det har Sejuani ikke. Han er i stand til bare solo den her drag, hvis det skal være i sidste ende. Og det gør altså bare, at de bare kan gå hurtigt op og netop få fat i den her drag. Og nu vælger de simpelthen bare at beeline den ned til botlane. 2300 HP er der på den her drag. Jeg tror ikke, at de kan få det her turret. Den er simpelthen ikke low nok endnu. De vælger simpelthen bare at bruge den som en slags pressure point rundt på mappet. Fordi det her, det betyder, at Dempe, han bliver nødt til at være hernede. Og det betyder bare, at Selfray, han bliver så hugget ind der, og så er han væk. Han kommer simpelthen ikke til at leve igennem det her. Hvordan i alverden blev han hugget der? Jeg skulle lige til at sige, at det virker som en lidt useless Drake i den form, at du får i hvert fald pressure noget, men du offer en for en. Men Selfie bliver altså hugt i sidste ende, og nu ligner det også noget. Det gør altså det hele til en 4v3 situation, der bliver gået på. Der bliver gået på, og der kommer altså også et TP oven på backsiden. Det er Sygenter, der er på vej ind, og han har altså ult og flash oppe. Bruger blastpanden. Rigtig flot lineups ult der. Poppy ult skal jeg selvfølgelig sige. Sygenter har altså ult flash. Overvejer han at gøre det. Den kommer her. Der kommer flashet, der kommer ultet. Lineups ryger ned der. Sygenter får sit første kill. Chalfie kommer også til at flash ud med det samme. Gider simpelthen ikke at være en del af det her længere. Pedersen overvejer at flash ind. Han gør det også. Og så popper Poulsen altså også et kill. Pedersen er trapped længere bagved. Flipper kommer ikke til at overleve det her, tror jeg. Selfway har ikke turret aggro nu. Der får han den heller ikke. Dem får den shutdown hen på Poulsen. Og så er Triforcen altså i vente henne i basen. Og first turret her for Horsens eSport. Ja, Roskilde har ikke TP der længe. Der er altså deroppe oppe i toppen. Der er altså priority der. Nu skal Pedersen have på. Pedersen, han hugger altså Sygenta ind i det her mod sin egen teammates her. Og Sygenta, der faktisk var blevet slået af Flipper, stopper lige på edge natten. Jeg vil ikke sige, at det var direkte ind over for Pedersen i sidste ende, men det er i hvert fald et desperat play, der ender med at koste dem rigtig meget. Han river dem lige ind i teamet i sidste ende. Ja, og i sidste ende kan man også sige, at flashene var altså oppe på Wicked side. De må vide, at Sygenta har flash. De kan godt bare vælge at flash væk med det samme. Respektere, at han godt kan engage, hvis det er, at han kommer tæt nok på. Men det vælger de simpelthen ikke at gøre. De vælger at holde på flashene. Linops dør for det. Efterfulgt af Chalfie. Efterfulgt af Flipper. Det går simpelthen bare galt for dem derfra. Ja, de bed virkelig sig selv i røven her med det her drageplay indtil videre, vil jeg da næsten sige. Altså, det virker som, de får Selfie. De presser den her drag ned. TB bliver channet over Sygenta. Det skal lige siges. TB skal altså godt se, hvis du ikke har vision. Den animationen kommer altså stadig væk. At det, at de ikke lige hører den, eller ser den ikke vælger at back off i sidste øjeblik, det gør det altså bare, de er grådige. Og nu peger du selv, og det er rigtigt. Nu har Roskilde TP priority selv. Han havde ikke TP'et oppe før. Og det gør altså bare, at de her plays, der kommer ud nu, de kan altså gå over mod Wicked Gaming side. Og selvom at de lige røg lidt bagud Wicked Gaming her, så er det altså stadig dem, som har en gold lead. Den er godt nok ikke sat i stor lige øjeblikket, men den er i hvert fald eksisterende. Det er den, ja. Og noget, der også er eksisterende, det er altså Stormraceren på Jhin. Han er blevet, ja,
kørte lidt fremad med det samme, og ja, 2-1-1 på Poulsen også. Han har fået sin Trinity Force, der er meget dyrere end en Sunfire Cape, så et item for et item, jamen så er Poulsen meget stærkere lige i øjeblikket. Der bliver gået en lille smule her for Poulsen, får disrupted sin Q her, kommer til at stadig til at have et stack tilbage åbenbart. Linups, der altså bliver ved med at gå ind på Poulsen og siger tanks over carries, baby. Flipper kommer ind, dræber ham med det samme shutdown guld hen på Flipper, og det er altså noget, de godt kunne bruge. Roskilde bliver stunnet her, CC-chainet fuldstændig til død. Jeg tror faktisk, Flipper er den, der får fat i den her Rift Herald. Nej, det virker som om, det er dem, der rent faktisk fik den. Flipper til gengæld fat i dem. Det var faktisk Flipper, der fik Rift Heralden. Det må vi lige snakke om bagefter. Linups er efter Selfray, og det er Flipper også. Kommer Linups til at bide lidt mere over, end hvad han skulle have tykket på her. Så kommer Pedersen, han rammer altså ikke kuglen, han rammer til gengæld en, og så er der 2 kills ekstra overhen til Wicked Gaming, og så er de altså tilbage. Rift Herald bliver spawnet med det samme op top lane. De leder efter 2 turrets. Ja, Sigenda fik slet ikke lov til at være med den her fight. Han er først roteret op nu. Og altså, hvad der startede som en nogenlunde dårlig fight for ham, fordi Roskilde han flasher sig ind, og når bliver slået af den her gin trap, der gør altså, der kommer en CC-chain ned på ham. Men inden det overhovedet skete, så Depp han whiffede sin ult på den her Ray Vaker, og de kunne simpelthen gå på ham. Og det gør altså bare, at det her turret, det rører muligvis også ned. Nej, det gør det desværre ikke for Wicked Gaming i sidste ende. Der er backup over for Horsens side. Sigenda kigger lidt efter en fight, men ikke noget der. Altså, det er nærmest ikke. Jeg normalt vil jeg gerne sige, det var det ene gode play efter det andet, men det er altså bare en whiff ult, der kommer direkte ud fra dem bagefter Roskilde. Flasher nærmest rigtig akavet ind og siger, whoops. Men så kommer der altså bare den her clean-up fight. Flippers, der når at komme ind. Lineups, der også kommer op. Og så er det altså botlaner, der når at rotere før Sigenda når at komme derop. Også selvom hooket bliver dodget, så er der simpelthen bare for mange mænd, der gør, at de ikke kan slippe væk. Ja, det virker lidt som om lige den her kamp, indtil videre i hvert fald, at det er bedre ikke at være dem, der tager engagen. Her tager jeg Selfray, altså den mod Pedersen, efter han prøver at engage. Solarflare kommer ned. Han bliver altså også rooted af Mossox. Han er ikke længe for verden. Han går ned med det samme der. Midlane turret er noget, de gerne, rigtig gerne vil se på nu. Men Flipper og Linups er altså på vej midlane for at prøve at beskytte Chalfie. Kan de overhovedet fatte den her turret? De har altså ikke særlig meget damage på den Mossox endnu. Han vil rigtig gerne scale lidt mere. Han vil rigtig gerne lidt længere fremad. 50 sekunder til dragen starter, og der må vi sige, Wicked, det er den, de leder efter. Ja, Linups her canster faktisk også sit TP, så der er en lille TP, der går ud der i midlandet. Smid Roskilde og muligvis op i toplandet. Han har selv TP. Sigenda har ikke TP endnu selv. Det gør altså, det her drag, det kan hurtigt blive en prioritet over for Wicked Gamings side. Man må så sige i sidste ende, måske skal Horsens bare lade dem starte den her drag. Det virkede ikke særlig godt for dem sidst i hvert fald, da de havde den her drag. De blev rigtig overconfident. Ja, noget der lige har glippet vores øjne her, hele det her game, det er at Vækker, ja, Roskilde, han er altså Predator. Og det er på trods af, at han ikke er midlane. Jeg kan forstå det, hvis du er midlane, og du rigtig gerne vil roam rundt omkring mappen. Hvis du alligevel vidste fra Champions League dag, at vi kommer til at bytte rundt, hvorfor så ikke tage noget, der har en lille smule mere damage ind i lanen? Pedersen snupper lige dem ind her, men jeg tror egentlig bare, at han har dræbt sig selv endnu en gang. Han har flash. Desværre. Ja, han har flash, men jeg tror ikke, han kommer til at overleve 4 skud. Bum, så er han ikke længe for verden. Poulsen, han ender også lige botlane. Jeg ved ikke lige, hvad der sker her. Der kommer kills højre og venstre lige i øjeblikket. Infernal Drake bliver altså startet, men det er en support, der døde, og så er det en midlaner. Predator bliver poppet her, og det er altså Roskilde, der prøver at komme ind. Han bliver altså rooted, han bliver stunnet. Curtain Call er kommet ind, og så er det altså Flipper med et rigtig flot ult, fordi der kan ikke blive damaget særlig meget på ham. Mossack siger, du kan godt prøve at dræbe mig, men jeg er ikke sikker på, at det virker. Får lov til at flash over, så skal han altså imod Demper Chalfie i stedet for. Og Flipper er på sidelinjen. Han hopper ind, dræber ham også. Chalfie, nej, pas nu på, at dragen ikke dræber dig også. Det kan nærmest få et triple kill her, hvis den var rigtig god. Men det bliver altså bare over til Wicked Gaming i sidste ende. Men alt i alt en fuldstændig forvirrende fight, der går 3 for ja, 1 i sidste ende. Igen. Dem, der ikke engager fightsene, vinder fightsene lige i øjeblikket. Jeg ved ikke, hvorfor det er sådan, men det virker som om, det er bedre for dem bare at være reaktive, end det er at være proaktive. Ja, lige i øjeblikket åbenbart. Bare sidde og afvente dine opponents i sidste ende, men som vi snakker også om til at starte med, du skal passe på med at lave for mange plays, hvis du er den her lineup over for Horsens side. Vi fik lov til at se Sygenda komme ind i den her fight og få et target sådan rigtig low. Det var næsten bare shooting ducks for Mossox her, hvor han kunne sidde og skyde alle de her low targets i sidste ende. Men det blev rigtig svært for ham til sidst, og så dem ender med at falde ned til den her Mordekaiser-hold, og så valgte at sige, jamen det kører lidt bedre for mig, må jeg ikke være med på jeres hold, og valgte simpelthen at smadre sin egen teammate til sidste ende. Så en fight, der ender med at gå over til Wicked Gamings fordel, altså de fik et rigtig flot pick i starten på Pedersen, som er overextended, på samme tid Poulsen nede i botlanet er også overextended, og hvis han muligvis havde været med i den fight, jamen, så kunne det have været en helt anden fight for Horsen. Ja, han pushede desværre lidt for langt op, følte han var i sikkerhed, siden det var hans hold, der startede dragen. Så tænkte han, jeg har backup, men de kan simpelthen ikke nå at redde ham, inden det er, at Flipper og Chalfie, de får dræbt ham. Så
en lille upsa der fra Pauls net side. Vi må indrømme, at vi har ikke så meget styr på, hvad det er, at Wicked Games, win condition er lige i øjeblikket. For lige i øjeblikket virker det bare som om, de vil bare gerne fight. De vil bare gerne ind i deres jungle, hen og fight imod dem hele tiden. Jamen, som det ser lige ud i løbet, ikke? Så bare fortsæt med det. Morsox, du har altså fanget det her lille baby cage, der bliver gået ind på det her. Han kommer ikke til at dø, til gengæld Selfraze siger, jeg offrer mig gerne for min AD carry. Han kommer til at heal væk, men han bliver ramt af Pedersens ult. Og det betyder, Pike, han har altså rigtig mange resets tilbage lige i øjeblikket. Selfraze endnu en gang prøver at gå ind. Vores kamera kommer til at stoppe en lille smule her. Vi er inden igen. Der går et shutdown ned på Flipper. Og så er Staxen altså i gang her. Han kommer til at få sit tredje kæde højst sandsynligt her. Pedersen hopper op, lander ned igen. Det bliver snuppet væk. Poulsen 1, han er på vej væk. Han er på vej til at komme væk fra selve fighten. Og ja, alt i alt, så er det altså fire personer, der dør hen på Horsens side. Endnu en gang, så taber de fighten, selvom det er dem, der engager. Ja, jeg skal lige så sige, at vores spektatorklient vælger altså at fryse midt i den her fight. Det værste tidspunkt af alle i sidste ende. Men igen, du snakker om det. Hvad er win conditions for Wicked Gaming? Jamen åbenbart, så er det bare at spille den her fiesta-stil i sidste ende. Fortsæt med spillet som det her. Bare tag de her fights, og så bare vind dem. Fordi lige i øjeblikket, som det ser ud til, så har de mere damage over på siden. Mosox, eller med at spille rigtig aggressivt, bliver altså bare fanget ind i det her baby cage af Roskilde, der sætter sit stun ned. Og han bliver ikke stunnet, men han er bare zonet og sat fast, og det gør altså bare, at det er rigtig nemt for Pedersen at komme bagfra og execute ham bagefter, han får taget al den her unødvendige damage. Ja, og vi kan også lige nævne, Pedersen, han er altså ikke gået fuld lethality pike, som vi normalt ser. Han er faktisk gået noget, som mange af koreanerne er begyndt at gøre også. Han er gået armor med det samme, ja. Og det er jo netop på grund af hans passiv. Igen, ja, altså der er stort set ikke nogen grund næsten til at køre lethality, fordi ofte, så er det bare, hvor du skal være i stand til at kunne execute din target til sidst ende. Hold dig i live, fortsæt med at være den her slippery support, som gør dig usynlig. Kom ud igen med CC og kører bare spillet sådan her frem og tilbage og står lige i kølvandet klar til at lave death from above i sidste ende med sin ult. Og eller below er det jo egentlig. Ironisk. Jamen han hopper op, og det kommer ned fra. Hvor er logikken? Det er fordi han er en vandchampion. Jamen altså, glem det. Han kan hygge sig ned i den. Ja, det eneste vandchampion, jeg vil se, det er Rivershen. Og det har bare været, den er selvfølgelig banner, så gider de ikke engang. Men i hvert fald, de har også, for at snakke om win conditions, så er der rigtig gode scalings over på den her Horsens lineup. Du skal være lykkelig, at du even over på Poulsen her. Han har kills, der er damage her. Du skal være lykkelig, at din Kennen er 3-1, fordi vi har da ikke bygget Magic Resist. Du kan se, at der er kommet altså ud med Merc Shreds over på Wicked Gaming lineup, som er utrolig vigtigt. Men Sygenda, når han får det her Magic Pen, så skader han utrolig meget teamfights. Og det gør altså bare, at Mossack skal clean op. Og han er heldigvis heller ikke bagud på samme måde. Han holder sig op i CS, han er kun syg bagud. Og han er også op i kills i forhold til, at han i hvert fald har en positiv score. Så bare fortsæt det sacrifice selfie-spil, hvis det er det, der skal til. Fordi lige i øjeblikket, du skal bare scale, og du skal vende på den rigtige fight. Ja, og det er det, Name of the Game er nemlig for Horsens side. De skal bare scale. De behøver ikke at tage de her fights. Kør en 1-3-1. Spil lidt defensivt. Bare tag waves, når de kommer ind. Du behøver ikke at være overextended overhovedet. Du behøver slet ikke at lede efter fights. Du kan faktisk bare lade dem komme ind med waves konstant. Mossox, han kommer til at scale 100 gange bedre, end hvad Chalpy gør. Helt klart, helt klart. Men altså, igen også, Sensau, utrolig heldig i øjeblikket, Flipper, så jeg har haft et utrolig godt game. Altså, det er klart, at man kan se, det er hans signature champion her, som virkelig bliver udformet der. Han er utrolig intelligent. Ikke bare på sin champion, vi har også bare set det hele spillet generelt. Han har virkelig læst dem, altså det her, hvor han var oppe og tagge Grumpen, fordi han ved, at den her Sejuani-path, det er altså lige at få fat i buffsen hurtigt, fordi hun clearer nogle af de andre lidt langsommere. Og i sidste ende, jamen, så gør det altså bare, at han vælger at komme ahead her. Roskilde leger lidt med elen heroppe, vil jeg næsten sige. Han har ikke noget cage, han skal altså passe på en engage her. Ja, det virker som, han godt ved, at Rod of Ages, det skal altså nok holde ham i live. Det er også interessant, at han er gået det, men det må netop være, fordi han vidste, at på et eller andet tidspunkt, så skal han altså imod Poulsen, og så bliver han nødt til at være en lille smule mere tanky. Er på vej ind i Ludens Echo, af hvad det ser ud som om. Virkelig sjov bedpad, at han er gået i det her game, fordi jeg tror snart, han skal begynde at bygge noget Magic Pen. Hvis han ikke gør det, så bliver det altså svært for ham at lave noget som helst damage mod det her lineup. Ja, det er netop lige det, Magic Pen skal komme ud for mange af de her AP-champions i sidste ende. Men altså, vi ser altså også bare, det er ikke kun AP, vi ser fra Mordekar, så meget defensivt. Det er altså Chain Vest, der kommer ud her. Som bare gør, at han bliver rigtig svær at få ned i de her fights, fordi han har ikke source på den her Mordekaiser, så det gør bare, at din eneste threat, det er en, du kan ikke source, men der bliver gået på Mossox. Der bliver gået på Mossox. Flipper er altså rigtig langt oppe, men han kommer ikke til at være længe for verden, han går faktisk ned med det samme, og det er 7-2, siden så er der gået ned på 7-3, lineups. Flot ult af ham, men kommer der overhovedet til at betyde noget? Rigtig flot baby cage, der også lige kommer ned, her er Roskilde, men ja, 1-0 indtil videre, og så er de altså i gang med at prøve at siege midt. De er begyndt at scale der, hvor de skal.
Ja, det er i hvert fald, og det gør også bare, at de kan pick den her Drake op. Den kan blive contestet, men det ser jo så ud til, at Linus han backer. Han har ikke TP. Der bliver pings op i toplinjen, der er altså en minion wave derop. Men så ser det ud til, at Poulsen er på vej op og gribe den i hvert fald. Det ser ud til, at det bliver en Cloud Drake, der går over til en Horsens lineup, der får et rigtig godt pick her i sidste ende. Og det gør altså bare, at de heller ikke kan punish på det. De kan ikke engang få noget ekstra vision over mod Baron eller noget som helst. Fordi den netop er i en situation, hvor at de ikke er sent nok ind i gamet. Og vi har nemlig ikke den her hårde damage, der skal til. Jo, Flippers kommer til at være ekstremt vigtig. Men altså, det er de her fights, du skal kigge efter, hvis du er Wicked Gaming. De her cluster fights, du gerne vil have. For du vil gerne have de forvirrede fights. Du vil gerne have Clown Fiesta fightsene. Fordi det er dem, der virker for dig. Det er det i hvert fald. Chelfie har rigtig svært ved at navigere sig rundt under de her fights. Demp har fundet Pedersen. Kan han få det sidste auto attack af? Det kan han godt. Der kommer Permafrost. Stunnet kommer ikke til at gå ind. Rigtig flot flashet over. Lineups her fuldstændig sletter Sygenda sammen med Roskilde. Og så har de altså en lead allerede. Demp, han kommer til at gå ned til Pedersen. Og så er Pedersen ellers på jagt efter Mossox. Han ryger også ned. Og det er faktisk til spøgelset. Det er ikke det fjerde skud, der kommer til at være i gang her, men det er det et andet. Og ja, fuldstændig næsten et ace her. Selfway ryger altså ikke ned, men han kommer til at være midlane, og Baron bliver startet herhenne på Wicked side. Ikke noget smite. Lad os se, om Selfway han kan lave et mirakel-stil her med hans ult. Det er stadigvæk oppe. Ej, jeg tror bare, han holder sig langt væk. I sidste ende kan man sige, så som jeg lige netop nævnte, du vil have de her Clown Fiesta fight. Så hvorfor, hvis du Horsens, vælger du at tage de her klaustrofobiske igren ind i junglen? Du har en Vega, du har en Poppy. Hvis du er i nærheden af Vega, hvis du er i nærheden af de her stunts, du gør det utrolig svært for dig selv at få den fight, du rigtig gerne vil have. Så du bliver nødt til at være lidt mere intelligent og sige, hvad er conditionsne for den gode fight for os? Jamen, det er et åbent område. Det er, hvor der er flank potential fra den her kenden, og det er, hvor der er potential for, at de er et langt lane. Netop det med, de er rigtig gode til at chase ned. De har rigtig meget CC derovre. De vil rigtig gerne have dem. Problemet er bare, du gør det utrolig svært for dig selv, når du sætter de conditions op inde i junglen. De gør det i hvert fald rigtig svært for sig selv, især når det er dem, han altså flasher efter Pedersen for at få det sidste Froston af. Og når han så får det, så er Pedersen allerede under jorden. Han kommer ikke til at kunne blive set, så kan du ikke proc dit stun. Kan du ikke stunne ham, så kommer han til at være et problem senere hen i fightsene. Lineups flasher over væggen, dræber Sygenda sammen med Roskilde, og så er din frontline jo fuldstændig ikke eksisterende, fordi dem han har han allerede efter en helt anden person. Der kommer til at være en lille smule push-prowse herinde på midlane, og ja, de leder altså simpelthen efter en inhibitor med den her Baron buff. Jeg ved ikke lige, om de kan få fat i den. Jeg tror godt, at Mossox, han kan få den her wave til at forsvinde hurtigt nok i hvert fald. Baby Cage kommer ned, Lineup skal op og bruger sin passive auto-attack lynhurtigt. Pedersen får ikke lige fat i hugget der. Men noget, jeg gerne ville touch på, det var, der er ikke nogen Sonjas henne på Sygenda heller. Der kommer faktisk et engage her fra dem, fuldstændig ukontrolleret. Altså, jeg ved ikke, hvorfor det er, han overhovedet føler, at han behøver at gøre det der. I kan godt bare clear waves. Lad nu bare wavesene komme ind. Stun ind på Poulsen. Poulsen stunner faktisk tre mand med hans E. Der kommer altså et rigtig flot engage her. Der kommer shutdown til gengæld på Roskilde. Pedersen er i gang med at clean den her fight op til gengæld. Og det gør han faktisk i eminent stil. Triple kill til ham. Og det er derfor, de vælger at vælge Pike som første champion. Ja, yeah, come on and slam baby. Triple kill til Pedersen her på det ene execute efter det andet. Og du snakker om det selv midt inde i teamfighten. Hvad laver du det? Altså, det er jo en, jeg ved ikke, om de valgte at sige, okay, Vi kommer nok ikke til at vinde. Lad os bare gå ind nu. YOLO, whatever. Men altså, utrolig fight, der koster dem i sidste ende. De har Baron buff, de har det hele. Og det er også, hvad der gør, at de får lov til at tage game 1. Det er det i hvert fald. Og ja, Wicked Gaming, de vinder altså game 1 over Horsens eSport. Desværre ikke det helt store Horsens, de gjorde i den her kamp. De kunne bare have scalet, som vi snakkede om, en million gange. Men de vælger simpelthen at tage den dårlige fight efter den dårlige fight konstant. De vælger ikke at spille deres win condition. De vælger at spille ind til Wicked's win condition. Det var ikke så meget dem, der vandt kampen. Det var mere Horsens, der valgte at tabe kampen. Ja, det var det næsten, kan man sige. Men altså, ja, vi plejer at snakke om sådan her, okay, hvad der måske med draft eller noget, der gør. Hvad gør man overhovedet i draft phase, når det er den her, du lige har spillet mod? For hvis du sidder der og ender med at skulle bande Mordecai, så du ender med at skulle sidde og bande Vaker. Jamen altså, et er Roskilde bare 1000 pixel, lommen, han er bare lige klar til at smide op. Bum. Et andet er også bare, så er det altså, der er virkelig mange af de carries, der åbner op. Og er de carries og botlane i det hele taget. Der var utrolig mange botlane support bans dernede, og i sidste ende, jamen så var det helt standard support picks. Det var ikke noget, som jeg så som et problem for nogen af dem, så jeg tror virkelig, at du skal ændre din priority her, fordi at jeg vil nok ikke sige, at Pedersen skulle være dit target, men især ikke, når der er så mange lige pludselig, der har rigtig comfort pick på nogle mærkelige champions. De sad lige og spillede Redstorm, som normalt er metaband-siden, så det kan være, når de kommer over på blue side her, at de banner det lidt mere. Det føles i hvert fald ikke som om, at der var nogen af champions, der var problemerne.
det var ikke så meget det, der skete. Altså, det var ikke fordi, at Vegard var fri, så derfor så, så instant tabte vi. Eller Mordekaiser lænede imod mig, så derfor tabte vi. Det virkede meget mere som en holdindsats, at de nærmest tabte. Det var ikke fordi, at nogen som helst af champions var et problem, føler jeg i hvert fald. Hvis man skulle nævne nogen, så skulle det måske være Pedersen på pike. Fordi, altså, support der er 7-3-4, ret imponerende. Alt i alt, han gør sin rolle rigtig flot, bliver ikke kort på noget som helst tidspunkt. Vælger at execute folk på det helt rigtige tidspunkt også. Men igen, det er Pike, du kan spille rundt om det, du kan bare sidestep ultet, og så er det faktisk ikke værre end det. Du kan vælge en Lucian endda ind i Pike, som han har rigtig mange problemer med i hvert fald. Jamen, jeg tror bare i det hele taget, at coachen må lige tage en snak med ham, fordi altså, der var jo clear jungle differencer, der gjorde flipper kommer head. Men det er jo alle de ting, de bare må nå at spice op i den korte pause, de lige har til det i hvert fald. Det er det, og pausen den skal vi altså desværre til her lige om 2 minutter, men for lige at tage jungle matchupen hurtigt, dæmp. Flipper, dem ved nærmest godt, at han er mod en, som kan spille lidt hårdere end ham. Han kan spille lidt mere IQ end ham. Så derfor så vælger han jo også en tank. Han siger, at vi tager en tank, så det er, at jeg har scaling på min side senere hen. Med det sagt, så skal vi altså til en kort pause her, omkring 5 minutter, og så er vi tilbage med game 2 af Wicked imod Horsens. We'll be right back.
præsenteres af eOddset. Velkommen tilbage. Vi er næsten klar til at starte Game 2 her, men lad os lige hurtigt tage Game 1 mellem Wicked eSports og Horsens eSport. Et game, hvor man må sige, det var meget kaotisk her midtgame. Det virkede ikke som om, at der var nogen af holdene, der havde super meget styr på, hvad det var, de skulle gøre for at vinde kampen. Nej, ikke rigtigt. Altså et ting, altså nu hvor vi er i draftfest, som vi kort snakker om, det er, var picksene et problem for dem? For var det det, der skabte forvirring for den her Horsens lineup? Altså hvis du spørger mig, så, og som du også selv snakker om rigtig hurtigt, så ligner det altså bare, det var macroen generelt, der var problemer, men det virker ikke til, at Vega, altså vi kan snakke om, der var et lane swap selvfølgelig. Jeg tror at bare, at alle de her surprises, der kom mod dem, det tog dem virkelig sådan, mens de bare lå og sov, altså fordi at det har været svært for dem at skulle adapte til det rigtig hurtigt. Så name of the game, det er adaption, og de ser ud til at køre med nogle af de samme bands i hvert fald. De vælger i hvert fald at bande Alistar som første ting, så det virker ikke som om, der var noget, der var et kæmpe problem. Normalt, hvis det er det, du er blue side, så tager du som første band allerede. Du lader dem simpelthen ikke få det på nogen som helst måde. Wicked, jamen altså, don't fix what's not broken, så de vælger bare at bande Orianna igen. De vælger nok nogenlunde samme spillestil. Jeg ved ikke lige, om de vil... Jeg synes ikke, at det var fordi, at deres Mordekaiser strategi med laneswappet og så videre var fuldstændig fantastisk. Så det kan godt være, at de vælger lige at finpuste den en anden gang, og så spille den. Jeg tror ikke, det kommer noget, vi kommer til at se igen i hvert fald. Altså på den ene side kan man så sige, altså det var heller ikke et pick, de ligesom, der var svært for dem. Fordi at, og når jeg mener svært for dem, så mener jeg med den måde, i hvert fald at Wicked Gaming, de så ikke ud til at komme bagud nogensinde med det her Mordekaiser pick i sidste ende. Altså, fordi de havde bare ikke det, der skulle til for at få den her Mordekaiser ned, selv med den damage, vi snakkede om. Altså Mossox kom ind for et comfort pick i sidste ende, så hvordan de ligesom selv vælger at sige, skal vi have en ny champion mod den her Mordekaiser, så kender vi counterpick, kender vi ikke noget, hvor vi prøver at lade dem gå igennem med det samme, og så får en win condition for os selv. Fordi til at starte med lige øjeblikket, så ser det i hvert fald ikke ud til, at det var macro, der er deres win condition. Ikke lige øjeblikket, i hvert fald fuldstændig identiske bande heroppe på Horsens side. De vælger simpelthen at bande Draven, Alistar, Rakan, ikke noget af det, der skal igennem. Og igen, samme bands over på red side. Akali bliver bandet, Orianna bliver bandet. Og så må vi forvente det sidste, der var. Hvad var det? Det var vist noget som Shen, var det ikke? Var det dem, der havde Shen herovre? Jo, det var du nok ret i hvert fald. Der kommer den igen. Så helt samme band som Game 1. Altså som du selv siger, don't fix it if it ain't broken. Og det ser altså ud til virkelig i øjeblikket. Ja, de vælger i hvert fald at tro på, at det kommer til at blive igen. Sygenta har first pick fra hans hold. Nu må vi se, hvad der kommer ind. Nogle gange et placeholder, andre gange så noget, der er åbent, som er OP, er hvad man synes i hvert fald. Vi må se, Irelia var i hvert fald høj prioritet for dem. Poulsen valgte at tage den. Også noget, vi heller ikke kom ind på. Braum blev ikke bandet. Han bliver altså snuppet med det samme her. Og altså, det åbner op for sådan noget som Lucian i hvert fald. Det gør det da i hvert fald, men jeg tænker også at prioritere det her Braum first pick. Er det virkelig, hvad de vil gøre til det, vi spiller rundt om her? Fordi, altså, som du selv siger, Lucian er oppe, så det kan blive et godt botlane, men du partner op med den her Braum Lucian nede i botlanet. Hvis de vælger at prioritere Mordekaiser igen, så har du i hvert fald et rigtig godt svar mod det, fordi du har nemlig det her early potential, hvor du gerne vil fight, hvor før at deres strength lå i, at de havde et early game, jamen så kan det være, eller et late game hedder det, undskyld, jamen så kan det være, at de vil prøve at draft early game den her gang. Vi må forvente det pike endnu en gang. Ja, det må vi næsten i sidste ende. Det kan være, at de stort set bare kører med den helt samme draft, som de lige har kørt. Vi får i hvert fald se Flipper. Jeg tror, han pickede Sinsau her i sidste ende også. Det gør, han valgte Sinsau som andet pick allerede. Nu må vi se, om det også går igennem. Han havde et udmærket game på det. Det blev ret fedt, sådan uden grund, føler jeg. Det var ikke, fordi han gankede super meget eller noget som helst. Poppy bliver altså valgt til gengæld. Kan gå jungle, kan gå top. Åbenbart kan jeg også komme midt lane, hvis det er, de vælger noget som en Irelia. Noget, jeg også var blevet forvirret over sidste game, det var, at på Horsens side, der vælger de ikke at lane swap igen. De vælger ikke at sige, okay, de valgte at lane swap første back, jamen så swapper vi bare andet back. Og så kan man jo hele tiden blive ved med det og sige, fair nok, I prøver på at lave det her modsvar, men hvis der er, jeg får lov til at lane swap konstant, jamen så kan I ikke få det modsvar, I har lyst til at have. Kaiser bliver til gengæld picket op her i stedet for Lucian. Ja, det gør hun nemlig, og de har altså nemlig også haft det her Draven band. Det er Draven band, der sidste gang udløste et Kaiser band. Så de får faktisk lov til at spille nogle af de champs, de vil, på grund af at din ligesom pick rotation er anderledes, når du kommer over på blue side. Så jeg tror i hvert fald, at hvis de skulle tage et game igen, Horsen, så er det i hvert fald nu i game 2, fordi de får nogle af de picks, de gerne vil have fat i, før Braum var bandet, Kaiser var bandet. De er kommet igennem nu, så man må næsten sige, at det kan godt være, de kører med det hele samme band, men det er altså ikke de samme champions, vi får lov til at se over for Horsens side. Nej, der kommer til gengæld en, som vi så i sidste game også. Sejuani bliver altså picket. Ja, han havde også et fint game på det. Dem havde lige et par enkelte Smithy-ults, men det kan ske for den bedste. Det er faktisk ret svært at ramme den Sejuani-ult, kan jeg helt så sige. Det bliver altså meget interessant at se, hvad det er, de kommer til at svare botlane med nu, fordi de bliver nødt til at vælge en AD carry nu, ellers så bliver det simpelthen bare alt
for meget, der bliver bandet væk. De kan selvfølgelig altid tage Mordekaiser, hvis det er, de synes det. De vælger simpelthen Trundle at sige... Trundle Carry. Trundle. De vil simpelthen sige, Trundle Jungle, det er ham, vi skal have fat i lige øjeblikket. Og så bliver Poppy'en højst sandsynligt skubbet op til toplane. Ja, det bliver nok højst sandsynligt en toplane champion, vi får lov til at se her i stedet for. Så vi må nok forvente, der kommer mange af de carries, man ud, hvis ikke en Mordekaiser, der måske faktisk bliver bandet i den her second ban rotation. Ja, yeah, Mossox har i hvert fald sagt, jeg gider ikke spille Jhin det her game. Jeg skal have noget, som jeg kan lave rigtig meget skade mid game allerede. Jeg gider ikke vente til late game den her gang. Kaiser scaler også super fint ind til late game. Det må vi ikke tage noget for givet der. Men er der noget, man er bange for som en Kaiser? Det må vel være noget, som Jhin ved jeg er et rigtig godt pick imod. Men lige så snart du rammer level 6, så har du faktisk ret meget mere. Mordekaiser bliver rent faktisk bandet, og nu bliver det problematisk henne på Horsens side, vil jeg sige. For hvis du skal bande ting som Mordekaiser imod Wicked, jamen altså, så er det lige pludselig lidt for meget galt. Ja, det er det måske næsten i sidste ende, og det er jo lidt, altså, med Braum, du kan jo godt få de her early trades ind på den her Mordekaiser i sidste ende, fordi at hvis der bliver plejet den her Braum-passiv, jamen så er det rigtig nemt for Kaiser at stikke rigtig hurtigt op og få et stun, og muligvis all in, selvom Kaiser har den her rigtig weak laning phase, så vil det i værste tilfælde sige, at som vi så før, altså det var ikke fordi Mordekaiser havde direkte kill pressure på dem nede i det her lane, det var supporten, der gjorde, at de havde kill pressure hele tiden. Det var Pedersen med sin hooks, det var Pedersen med engage hver gang. Det var ikke Mordekaiseren i sig selv. Og så kommer der et Cillian ban også ud. Og der var altså et Ryze ban før det også. Så det er altså to Roskilde bans faktisk. Selvfølgelig Roskilde selv, der havde valgt at banne Ryze, men må vi se, hvad det er, han vælger at pick op her. Det virker som om, at Kassadin buffsene var noget, han godt kunne tænke sig at lege med. Hopper den også sidste gang. Hopper også nu noget Willem her, Chalfie. Jeg regner ikke med, at det rent faktisk bliver picket ind. Kunne måske være et support pick, man kunne kigge på, men vi forventer jo faktisk Pike af det, der er blevet valgt. Bliver Vayne rent faktisk valget her? Det gør det rent faktisk, og vi så jo midt Vayne her i EU-LCS, var det vist. Men ikke noget, der fungerede super godt, og det var faktisk som et counterpick imod Galios. Ja, det er netop lige det. Nok ikke noget, vi kommer til at se midlane. Det må næsten være botlane. Det må næsten direkte være botlane, som du selv sagde. Vi så det i midlane i EU-LCS. Det var direkte som et counterpick. Jeg tror ikke, du har valgt at pick det nu. Men hold op, vi snakker om, vi nok vil forvente noget early aggression mod den her Kaiser i stedet for. Vayne bliver logget ind af alle champions, du har at vælge imellem. Man kan sige... Hvis du ikke rammer skillshotsene på den her Vayne, så er hun rigtig svær at komme på. Hvis du snakkede lige om, at Sejuani ult kan være rigtig svær at ramme helt normalt. Jamen, hvis du har en Vayne, der tumbler, er invisible, har flash eller whatnot, som hun ligesom kan ramme rundt med, så er det rigtig svært for dem at skulle få fandt i den. Men som sagt, ikke særlig godt early game, og helt modsat end det, Mordekaiser endte med at give dem sidste game. Ja, og det er også meget interessant, fordi du har jo højst sandsynligt picket den op sammen med den her Pike. Syndra bliver faktisk valgt her. Er... det er måske et Heimerdinger. Altså, det kunne det jo godt være. Du snakkede selv om, at den her Syndra kunne være en counter til Heimer. Det kan være, at de har valgt at sige, at vi picker den i forvejen. Heimerdinger, der skulle komme ind her, de har altså kun at det carries indtil videre. Altså, hvis du spiller Vayne med, så er det en forfærdelig matchup ind mod Syndra. Fordi ja, hvis den R-kampen gør ondt normalt, det gør den altså ekstra, hvis du er mod Syndra. Og den går altså ned på Zoe til sidst, så vi må forvente, at det er Pike, der er... champion for Amumu i stedet for, men der selvfølgelig spiller Amumu toplane, det ved jeg ikke noget om. De ryger heldigvis ud her og kommer til at starte kampen endnu en gang lige om 2 sekunder, hvor det er, vi kører igennem draft phase lynhurtigt. Men ja, Pike er jo højst sandsynligt, hvad hedder det, placeholderen for Amumu. Nu må vi se, om hvad der kommer til at ske i den botlane, fordi Pike Vayne er faktisk ikke en matchup, jeg overhovedet har spillet mod eller spillet. Jeg ved ikke, hvordan den kommer til at fungere. Jeg ved, der er et stun på begge sider, men Vayne vil rigtig gerne have folk tæt ind mod væggen. Det vil Pike ikke. Han vil rigtig gerne bare have, at de er meget tæt på ham konstant. Jamen, det er jo en CC-chain, der lander op til, de endelig kan spille rundt om det. Hvad der undrer mig er, at Vayne er ikke den, der kommer ud med høj burst damage, hvor den nedsen er på en hurtig. Der måske lige helst lige have nogle items, før hun begynder at få de her items skadet i det hele taget. Og det gør altså bare, hvis det er Pike, der er gået igennem som den her placeholder, så har du draftet et utroligt svært laning phase botlane. Pike har ikke det bedste laning phase i early levels. Vayne har slet ikke det bedste early game i early levels. Jeg ved ikke, om hun virker bedre end til Kaiser, men du er altså mod en Braum, der har utrolig godt peeled. Jeg tror, det er et rigtig svært botlane ned for den her og lineup indtil videre. Jeg har i hvert fald prøvet at spille Vayne ind i Kaiser. Det er ikke sjovt, skal jeg hilse at sige. Kaiser kan bare gå op og kue dig en enkelt gang, og så bare rykke væk fra dig konstant. Og når det er, han har hjælpen fra en Braum, som kommer til at have Unbreakable op, så kan du næsten ikke engang trade tilbage på den Kaiser nogensinde. Level 6 bliver det næsten kun sværere, fordi der gør Kaiser næsten det, du gør, plus hun får et skjold, og hun kan engage på dig fra virkelig lang afstand. Så det bliver virkelig interessant at se den her matchup, og hvad Vayne overhovedet kommer til at bygge, hvad Chalfie kommer til at vælge her på den Vayne. Fordi
lige i øjeblikket, så er der to builds, man kan køre på vind. Tre, hvis man tæller det gamle Infinity Edge og Static Shift crit med og det hele. Men det er lidt outdated efterhånden. Det er mere Blade of the Rune King, Rage Blade og hurtige boots faktisk. Du vil faktisk gerne have din Zergs ret tidligt. Jeg plejer faktisk at købe dem som det allerførste, mest fordi jeg ved, at min lane phase er forfærdelig på vane, så jeg skal bare holde mig i live lige i øjeblikket. Efter det, så kører man faktisk Rage Blade. Rage Blade er selvfølgelig double proc på dine Silver Bolts, kommer til at gøre det meget nemmere at dræbe frontlines. Og frontlines har de jo en del af herovre på siden. Det har de i hvert fald. Ellers så er der selvfølgelig den, hvor du bare kører Rage Blade direkte. Ellers så er der den som Stormracer. Stormracer, Phantom Dancer. Du vil rigtig gerne have auto-attacks hurtigere, du vil rigtig gerne crit en lille smule oftere, end hvad du egentlig plejer at gøre. Nu må vi se, hvad det er, Chalfie han vælger at prioritere på hans item build. Vane, er det en champion, du har set meget i solo queue her på det sidste? Jeg har faktisk set et lille øjeblik her på det seneste, men det er størstedelen ikke den champion, der bliver picket derop. Selvom det er omkring D1 Master, som det ligger på, jamen, så er det bare ikke en champion, der, som folk er særlig glade for i det hele taget. Fordi ofte så er det early game, som ligesom baner vej for, hvordan dit game kommer til at gå. Vi så det i sidste game her. Der var early game advantage over til den her Wicked Gaming lineup, og det gjorde altså bare, at de sidste ende får lov til at snowbolde lidt. Især fordi Horsens, de virker ikke særlig gode til at håndtere, hvordan man arbejder med de her snebolde i sidste øjeblik. Hvis den bliver lidt for stort, jamen de mister balancen, og de falder sig bagover i sidste ende. Så nu hvor de har fået lov til endelig at kunne måske skaffe en early game lead, så tror jeg virkelig, det er her, de skal presse på. Men altså, selv hvis de får en lead på nogle af de her champions, altså Kaiser, utrolig squishy over for Zoe, hvis hun bliver ramt af en boble. Jeg tror virkelig, det her Braum first pick, jeg var skeptisk over for det til at starte med, men ud fra de picks, som kommer ud fra den her Wicked Gaming lineup, så virker det utrolig godt ind i de matchups, som er blevet taget. Nu må vi se, om de kan spille macro lidt bedre den her gang. Horsens, de har altså fået det lidt mere, som de gerne vil have det. De har fået bedre matchups næsten hele vejen igennem. Cho'Gath har det ganske udmærket mod Poppy. Syndra har det helt fint imod Zoe. Du kan altid line Scatter the Weak op og stunne den her Zoe, når hun kommer tilbage fra sin ult. Du kan altid holde din distance. Du kan faktisk tage altså, og bare spille bag din minions hele kampen igennem, og du vil aldrig nogensinde kunne dø på den måde. Chalfik på Vayne, han kommer altså til at have det rigtig svært i den her botlane, især fordi det eneste hjælp, han har, det er faktisk, han hopper altså lige Kaiser lige hurtigt, bare lige for at vise, at han også kunne have picket det, hvis han gerne ville. Jeg skal bare hurtigt igennem den her Chalfik, tak skal du have. Og så, han har ikke meget hjælp at hente for den her Pike, som kommer til at være sammen med ham dernede. Nej, det har han i hvert fald ikke i sidste ende, og det ender også med at være Pike, som var playzone i sidste ende. Nu kan man i hvert fald snakke om, skulle der komme den her early aggression ned i botlanet, jamen så kan der være advantages til det her Horsens lineup. For en gang skyld, det havde de i hvert fald ikke sidste gang, de blev rigtig pushed ind hele tiden, og der var ikke så meget at gøre. Gank eller ej, dem var ikke i stand til det i hvert fald. Men vi kan også prøve at snakke om de her 1-mod-1 matchups, hvis det skal være i sidste ende. Fordi altså, Hexen i sig selv, de er jo rimelig gode med counters på begge sider. Flipper over mod Sejuani. Sejuani, hvis hun, han når at poppe ulten før Sejuani får sin passiv ned. Utrolig mange resistances, som rører over på den her Trundle. Vi har set nogle af dem både køre Seed Convergence til din Addy Carry, hvis du skal være. Jeg kan forestille mig, det samme sker med den her Vayne. Men samtidig også Gargoyle Stoneplate, fordi når du har alle de her resistance combined med Gargoyle Stoneplate, jamen så er du utrolig tanky. Du er slowere. Du skal bare sørge for at peel din Vayne, og du skal bare sørge for at være deres ansigt så meget som overhovedet muligt. Især fordi, at der er så meget frontline over på den her side, som de skal distraheres mod Vayne. Vi må også forvente, at Vayne er et modsvar imod Cho'Gath og Sejuani. Det er nærmest derfor, de har valgt det, fordi Kaiser var blevet valgt. Plasma gør det samme, som det er Vaynes Silverbolts gør. True damage, ikke helt det samme fra Kaisers side, men HP damage derfra. Men altså, true damage'en fra Vayne kommer til at være rigtig reelt, så jeg forventer, det er Blade of the Rune King, Rage Blade, og så bare dræbe den her Sejuani og Cho'Gath så hurtigt som muligt, efterfulgt af, at så vinder de fighten derfra. Knight's Vow håber jeg i hvert fald bliver en ting fra Flippers side, måske også fra Pikes side endda, fordi de skal bare holde Vayne i live. Det er det, der er name of the game for dem her mid-late game i hvert fald. Ja, jeg vil i hvert fald have Seeks Convergence over på Flippers, det er helt sikkert. Pike vil rigtig gerne have det her Frozen Heart i stedet for først. Bagefter kan købe det her Knight's Vow, fordi HP hjælper med hans passive og armoren oveni samtidig utrolig stærk. Men man kan så sige, armor, altså du har to damage threats stort set over for den her side af Horsens. Du har din Kaiser, og du har din Syndra, og Cho'Gath kan du ikke rigtig gøre noget med, fordi der er for meget true damage i sidste ende der. Men i hvert fald, det vil så sige, får du den her frontline ned, eller får du en af carries ned i et pick, så ender det bare med at være tanky nudler, der nok kommer til at være i live rigtig lang tid, men de kommer ikke til at deal noget damage, de kommer bare til at blive dræbt, især hvis de er imod en Vayne. Så hvis der kommer et pick med Zoe, hvis Poppy får altid nogen væk i sidste øjeblik,
om det er frontline eller om det er carry, så er det altså en fight, der er rigtig wicked gaming favorite. Så det handler virkelig om, at den her Horsens lineup, den går i gang med at spille det early game, som den ikke kunne finde ud af at spille sidste game. Og så skal de altså have fikset deres problemer. Jeg skal virkelig se dem step up. En spiller, som har været rigtig questionable i lang tid. Og så i sidste ende, så skal jeg se det her botlane i form af Morsox og Selfway step up. For vi har set dem poppe op før, men de sidste games har de ikke været i stand til at levere. Og det skal de altså gøre nu, hvor de bliver proppet en draft, hvor de godt kan, hvor de ikke spiller even. Ja, det bliver i hvert fald sværere for Wicked Gamings lineup rent faktisk at vinde de her teamfights, fordi det er på Chalfie hele vejen igennem. Han må ikke blive ultret af Syndra, han må ikke blive ultret af Sejuani, ikke blive ultret af Cho'Gath. Han må simpelthen ikke blive rørt i de her teamfights, hvis det er, at de skal have en chance for at overleve de her fights, der kommer senere hen. Og til at starte med, så skal han overleve lane phase. Det er næsten hårdt nok i forvejen. Ja, altså som vi snakker om før, frontline, hvis den forsvinder over fra din side af Wicked Gaming, eller Horsens, på samme måde fungerer det for Wicked. Fordi hvis fjerner du den her vane, jamen, så har du Pyke og Zoe tilbage, som kommer til at være de, i hvert fald heavy damage dealer, ikke Pyke. Fordi han skal have, ikke Pyke, fjern ham, undskyld, det var ikke med vilje, så er det altså bare Zoe der tilbage. Fordi de andre skal bare gøre slow, og så er det Pyke, der kommer ind og executer. Er der ikke nogen, der er i stand til at gøre dem low, jamen, så er der altså favoret over til det her Horsens lineup. Så det her, det er virkelig, hvordan du spiller teamfight. Det skal være clutch. Du skal sørge for, at Linus, han bliver CC'et choker, rigtig god til bare at smide et silence ind, når du endelig er i gang med at charge den her popjord. Det gør altså bare, at challengen forsvinder. Så det handler om at spille de her fights rigtigt. Horsens har problemer med deres macro sidste game, bare fight, fight, fight. Hvis de vælger at gøre det den her gang igen, jamen så skal de have styr på deres micro plays, fordi de skal have de rigtige abilities ind på de rigtige tidspunkter. Ja, og hvis det er faktisk, der går skævt for dem, det er early game også, som det gjorde i første game, jamen så kommer Chalfie bare til at blive skubbet mod late game meget hurtigere, og det er i sig selv et rigtig stort problem. Du vil rigtig gerne have Kaiser at vinde, de i det mindste scaler nogenlunde samtidig og gå op imod det punkt, hvor de har lige så meget damage, som den anden har. Vi må se, hvordan det kommer til at gå. Vi rører ind i gamet her lige om lidt efter loading screen. Og forhåbentlig ingen client box den her gang. Det vil være det mest optimale, selvfølgelig. Noget, vi også lige skal røre på, det er selvfølgelig junglerne. Fordi det er tanks på begge sider den her gang. Han vælger ikke at snuppe en carry champion den her gang. Han vælger ikke at snuppe en som Xin Zhao. Nej, det gør han nemlig ikke. Og altså, jeg tror bare, det er fordi, at den her Sejuani bliver picket igen. Jeg ved, at de muligvis bare vil spille rundt om deres frontline en anden gang. De tænker, at de måske har meget AD damage, som de manglede, da de netop pickede Mordekaiser. Mordekaiser er fjernet den her gang, så derfor ikke en mulighed for at spille en AD champion i stedet for der. Der kommer simpelthen for meget AD's. Altså, i Roskilde ville være sidste AP damage overhovedet, der vil være på den lineup her. Især når du har så tank i en frontline, som en Braum, som en Sejuani, som en Cho'Gath. Hvis du giver dem muligheden for kun at fokusere en resistant, jamen, så er det rigtig svært for dem. Så jeg synes selv, det her trundle pick er utrolig godt, især fordi der er blevet kommet så mange tanks, som der er. Det må man sige. Interessant at se, hvad runerne kommer til at være på begge hold. Det må vi lige tage lige så snart, at vi kommer ind i game igen, lige her om et lille minut. Velkommen tilbage, velkommen til Riften. Vi får det ind her fra 30 sekunder. Ja, der er altså et lille shenanigan her, hvor de prøver at lede efter lineups, men ikke super meget CC, de kan komme efter. Der kommer et lille Winter Spider, de ryger rent faktisk ind i rødpuff-arealet her, for at prøve at finde ud af, om der er nogen som helst herinde. Lidt interessant move. Chalfie og Pedersen nede botside, de er til gengæld i gang med at gøre præcis det samme på modsatte side. Det I lige så her, det virkede måske som det var ligegyldigt, at de bare gik ind der. Det skal altså lige nævnes, at Braum han endte med, altså med at få den her ward. Og jeg ved godt, det er et meme, wow, first CS, first gold der. Men ward sker altså også XP nu. Og det gør altså bare, at lige pludselig, så kan det måske være, at Selfie får et level up på et creep, du ikke er vant til, at han får level 2 på. Det er altså mulighed for, at der kommer et all-in potential allerede rigtig early ned i botlane. Det skal man i hvert fald lige holde øje med. Ja, og rigtig smart her er Horsens. De vælger altså simpelthen at klumpe op som fire mennesker og sige, hvis de sidder i den her bus som fire mennesker, så har vi alle klar til at ramme tilbage med det samme. Der er også en ward henne på dems røde buff, så alle kommer til at vide, hvor folk starter henne. De må forvente, at Flipper han starter på botside i stedet for. Ja, klart. Jeg kunne godt have tænkt mig, at der kommer muligvis en red lens ud fra Selfway her.
Ikke fordi, at Flippers er den stærkeste threat til at starte med også i den her Trundle. Så det gør altså virkelig, at du godt kan sørge for, at måske ikke har de samme visions dernede. Og samtidig så liner du altså også op for, at der er en trussel, som du muligvis ikke ved, at dem er dernede eller ej. Så det kunne jeg muligvis godt have tænkt mig at se i sidste ende. Men i hvert fald meget sikker start på begge sider. Og vi ser også allerede nu, at vi ser ud til, at de spiller meget aggressivt op. Der bliver traded lidt bros frem og tilbage ned i det her botlane. Ja, det kommer ikke til at være noget stort i hvert fald her level 1. Hvis man dør level 1 i botlane i hvert fald, så er der noget gået fuldstændig galt, fordi så meget damage har AD Carry slet ikke early game. Det er altså Doran's Ring hen fra Mossox. Det er noget, folk er begyndt at køre lidt mere. Det giver lidt ekstra healing fra Fleet Footwork-runen. Samtidig med det, så skaler du også lidt på det på AP'en, og så bruger du heller ikke Out of Mana lige så ofte. Hen på Chalfis side, jamen der er det altså Doran's Shield. Han ved godt, scaling, det er det, jeg skal. Ja, helt klart, helt klart. Som sagt, vi snakker om det. Hele det her Wicked Gaming lineup nede i botlane, det er altså ikke noget, der er early game focused. Så jeg glæder mig til at se, om de nu også kan adapt som hold og vælge at sige, nu er det os, der skal vælge at scale lidt. Vi kan ikke tage de her mærkelige teamfights, som vi har gået og gør hele tiden. Fordi vi kan snakke om sidste game, det kan godt være, de vandt, men i sidste ende, så er det ikke helt på grund af macro, det er mere på grund af alle de her forskellige mærkelige fights, der skete. Var det i hvert fald Flipper her endnu en gang viser, hvordan det er, man pather early game. Han er altså gået fra blå buff, ulve, grump hen til enemy raids. Har vi snuppet nogle af dem, har vist overladt en enkelt til at være i live. Snuppet Scotland dernede. Nu er han på vej hen i sit eget red side jungle. Og ja, dem han har simpelthen ikke noget at gøre den her gang heller. Nej, men også den path, som Flippers vælger at tage, det er altså spicer lidt op en sidste gang, hvor han altså vælger at path ned mod botside. Det kan han ikke den her gang, der er ikke rigtig nogen grund til det, de bliver bare pushet ind. De bliver nok ikke divet level 3, som er set før med en poppy jungler osv. osv., men altså, ja, det er rimelig risky i sidste ende, rigtig meget CC i form af Vayne, Mobility, Flash, Heal, lidt for risky i sidste ende. Men udover det, full clear for begge junglers ser det ud til, at det kommer til at være sådan en lille sløv opstart, noget der i sidste ende får favor Wicked, men altså CS-wise, det er altså en smal lead til Mossox i sidste ende. Men det gør altså også bare, at det her, det er rigtig godt for Wicked Gaming, for det ser ikke ud til, at det er det mest eksplosive, man ser. Nej, det er det i hvert fald ikke. Wicked Gaming, der bare leder efter at scale, selvfølgelig mister en lille smule CS her, men ja, ikke noget stort problem. Vind scaler helt udmærket, og hvis du kun er en 3-4-5 CS bagud konstant, jamen, så kommer det ikke til at være et stort problem. Du er kun level 3, level 4, der kommer ikke til at ske så meget her i Roskilde. Så der er altså en lille smule damage for Poulsen lidt, men Poulsen har ikke super meget mana tilbage. Han bliver ved med at ramme de her bolde til gengæld, skulle jeg til at kalde dem. De her balls, som de altid bliver kaldt. Men ja, han har altså valgt at respektere Roskilde endnu en gang. Han har valgt Cleanse endnu en gang. Electrocute den her gang. Der er altså nogen, der er gået lidt væk fra det, på grund af alle de heftige nerfs, der har været den vej. De er begyndt at gå hen som noget, som ikke så meget Airy, for den er også blevet nerfet, men det er den blå kugle, Arcane Comet, hvis jeg ikke tager fejl hedder den. Og dem inden her, og Finde Roskilde, han kommer ikke til at overleve det her, tror jeg. Han bruger faktisk sit flash, og det er fuldstændig unødvendigt at gøre, når man ved, man kommer ikke til at overleve mod to personer, der har flash. First blood ryger altså til Poulsen. Ja, og virkelig disrespectful spiller Roskilde også. Han er rigtig low over for Poulsen, og han løber altså bare frem i den her stun range i sidste ende. Og det gør altså bare, at dem kommer ind med det cleaneste og nemmeste kill af hans liv i sidste ende. Og det betyder altså også bare, at nu har han altså også valgt at burn flash, hvor han måske skulle have sagt, jeg lavede en fejl, okay, fair nok, jeg betaler for det. Nu betaler han altså bare endnu mere for det i sidste ende. Ja, enten burn flashet rigtig early, når der er, at Poulsen han bruger Scatter the Weak imod dig, eller så lader man bruge det overhovedet. Efter det var han jo 100% død, og det er ikke engang fordi, at Flipper var der til at redde ham op der ved topside, hvor han flashede hen mod. Han var bare død 100%. Ja, lidt disrespectful i sidste ende, vil jeg sige. Måske bare lidt panik i sidste ende også, der kom ud her. Han var ikke vant til den early aggression, man så der. Men endelig er det Dems playstyle, der også bliver lidt over, fordi vi har snakket om. Han har ikke været den bedste til at komme i gang med at farme og har ganket mest. Men han ender altså med at lave et full clear ind til et gank i midtlane i sidste ende. Så gønne, lad nu være med at stoppe dem. Det er sødt for ham. Der er ikke noget sjovere end at stoppe folk, når de ikke ved, at de er blevet set. Og der er heller ikke noget værre end at blive stoppet, når man er 0,5 sekunder fra at ryge tilbage til basen, men ja, ikke noget problem der for Sygenda. Der kommer altså et BF-sort ud for Mossox, han har været tilbage og recall, og her kommer recall også for Chalfi. Og nu bliver det interessant at se, hvad det er, han vælger at købe, fordi det betyder rigtig meget for, hvordan han kommer til at spille de her fights. Berserker Creeps med det samme. Kald mig Tjerno med det samme. Vane spotting 101, jeg har en lige ved siden af mig her i studiet i hvert fald. Men i hvert fald flipper det igen tilbage til en aggressiv jungle style her. Vælger at gå all in, selvom, eller ikke direkte all in, men vælger i hvert fald at spille rigtig aggressivt. Selvom der lige har været punished i midlane, men det gør altså også bare og viser, at de er ikke bange for at spille med den her stil, som Wicked er glad for. Selvom du lige er blevet first blooded i midlane.
Ja, det er i hvert fald interessant at se, at han vælger ikke at købe noget som helst Magic Resist hatter til at starte med. Vælger bare at købe ja, ringen og en Mana Crystal. Chalfie, der altså højst sygt kommer til at gå noget som The Rune King, da han har jo Press the Attack henne på hans runevalg. Og det betyder intet sustain overhovedet, medmindre selvfølgelig han har gået Legend Bloodline, hvilket man som regel ikke plejer at gøre på Vayne, for du har simpelthen så meget brug for Alacrity, du har brug for den her attack-spil. Flipper er altså kommet ind her med et gang på Sigenda. Kan han overhovedet noget at overleve? Kan han overhovedet noget at flash væk? Han vælger ikke at prøve på det, og det er nemlig den slags, man skal se. Den slags tålmodighed. Man ved, man er død. Lad en fejl. Lad dem bruge så meget tid som muligt på en, og så går man altså ned og har flashet til næste gang. Ja, især fordi du choker, hvis der er fights, hvor du rigtig gerne vil det her flash, hvor du i sidste ende altid kommer ind med et flash nom eller noget i den stil. Nu er der altså dem nede i botlanet her. Ja, dem er nede i botlanet, og de har altså set den. Pedersen er slet ikke hurtig nok til at komme væk. Han når rent faktisk at flashe, bliver healet. Mossox holder på R-knappen. Han har den nemlig ikke nu, så derfor så kommer Pedersen til at overleve den her gang. Ja, okay, altså vi ser dem komme ind på Vision her allerede til at starte med. Pedersen vælger ikke bare at lave sit dash væk til at starte med, bliver altså ramt og ender med at skulle force sin flash. Og healet kommer altså også ud for Chalfie. Ingen summoners med burne over på Horses lineup. Oj, der kommer han ind. Ja, der kommer han ind. Han bliver exhausted til gengæld. Poulsen cleanser det væk. Zoe Nice Champ har faktisk Ignite, så det er noget, han har samlet op. Var der ikke en condemn-mulighed der, tænker jeg egentlig fra Chalfies side, men vælger at holde tilbage, vælger at lade være med at prøve at fight lige i øjeblikket. Det er jo en level 6 Kaiser imod level 5 Vayne. Ja, det skal jeg lige sige, det cleanseren poppede op, var fordi, at Poulsen var simpelthen forced til at bruge sin cleanse selv, fordi han gerne ville have et stun ind. Det gjorde altså bare, at han warpede fremad og lige fik sit eget cleanse. Den her gang har han fået cleanse fra minionsene, kan man så sige, i stedet for. Så, nice champ. Very nice champion indeed, right? Ja. Yeah. 0,25 nerf, som der minen hedder på Zoe. Mossox, han har altså stadigvæk lidt lane-prioritet, men lige i øjeblikket virker det som at Chalfie og Pedersen er dem, som rent faktisk kommer lidt fremad. Jeg ved ikke lige, hvordan det kan lade sig gøre. Demp fik fat i blåbuffen fra Flipper, da det var, han så ham topside. Rigtig flot arbejde der, ham og se, der var en mulighed der. Handler sin egen blåbuff over til Poulsen. Poulsen 1, der viser rigtig gode takter her. Der kommer altså Scatter the Weak ind i Unleashed Power. Demp flasher frem. Roskilde, han er ikke længe for verden, når lige pludselig at ignite for at få de damage numbers op en lille smule. Hvorfor er Sygenda så langt væk? Han burde da være meget længere frem hen mod Flipper her. Men de ville simpelthen bare sige, det er fint, vi fik et kill, behøver ikke mere end det. Ja, Roskilde, jeg ved ikke, hvor din ult skulle hen, fordi du ender med at komme tilbage, men har du ultet tilbage mod busken, så lå der altså et flash, som dem poppet, der muligvis gjorde for, at du lige kunne have picket det op og flash over væggen. Du har nok været død uanset hvad alligevel, men du har i hvert fald forset nogle summoners ud fra Poulsen. Og igen, det er de her micro-ting, der sker, for i sidste ende, altså fint nok macro, de kommer i gang med at få den her Cloud Drake stadigvæk over for den her Wicked Gaming lineup, men så i sidste ende, så ser du altså lige pludselig Roskilde, som er caught out i midten igen. Jeg har ikke lyst, altså Zoe er en af hans comfort champions, men lige i øjeblikket, så shorter det i hvert fald ikke, han er særlig confident. Måske det, lidt for overconfident, hvis der er noget. Det kan godt være, han har spillet lidt mere Heimerdinger her på det sidste, eller noget lignende, eller de her Zoe nerves har været for heftige for ham, fordi, ja, jeg ved ikke om, hvad der er sket helt, men han plejer altså at spille bedre på den her Zoe, af hvad vi har set. Den her kamp, det virker som om, han virkelig, virkelig hader at spille mod Syndra. Det kan også have noget med Heimerdinger at gøre. Hvis man spiller med Heimerdinger, så spiller man som regel aldrig mod Syndra. Du bander det altid, fordi det er alt for hårdt et counter for ham. Yeah. Pedersen her bliver måske mødt af Selfie og Mossox. Kommer Winter's Bright, men de kommer altså ikke til at ville hoppe ind på den overhovedet. De vælger bare at sige, en lille smule poke damage var alt, han har brug for. Men også bare det, den her drafter åbner op, det at du nemlig drafter et winning lane i botlane nu, det gør, at dem ikke behøver at sætte sit fokus ind i sidste ende. Det gør, at han kan fokusere midlane i stedet for. For de er nemlig de kills, der kommer ind på ham. Det har hele tiden været med dem. 2 kills på Poulsen, 2 assists på dem. Virkelig godt teamwork her i midlane, og det viser altså også bare, at Horsens, de har været i stand til at adapt i den her serie, som vi har på os indtil videre. Hvad må vi sige, men Wicked eSports er altså i gang med et gank op topside mod Sygenda. Nu kan han bruge det flash, som han ikke fik lov til at bruge sidste gang. Flasher væk fra Linups ult, og så er han stadig i live. Men det er altså en wave, der er i gang med at pushe væk fra ham, så nu har han problemer. Ja, det har han nemlig. Heldigvis er Demp også i farvand op mod det her topside. Altså Demp lige for vedkommende øjeblikket. Skal bare lade botlane sidde og trille lidt rundt dernede, fordi som det ser ud indtil videre, så kører det okay for dem. De er i hvert fald ikke bagud, og det tror jeg, hvad der er rigtig vigtigt for dem. Popper lige en fin emote op. Sygenda ved godt, han er pushen og bliver altså nødt til at spille rigtig fordi Flippers er altså i nærheden, men han farmer rigtig flot med sin kugle i øjeblikket. Han prøver i hvert fald bare at holde så meget range som overhovedet muligt. Prøver at trade tilbage, men det er altså bare et skjold, du trader ind i. Og der er Inspector's Cowl Helen på lineups. Han er altså blevet kørt lidt længere fremad her. Ikke noget problem for ham overhovedet at holde den her matchup i hans favør. Grasper bliver en dying på begge to jo. Lige om spiller simpelthen at push ind nu og sige, det er fint, jeg skal alligevel shoppe her lige om 2 sekunder. Demp
er altså i farvandet. Og der bliver brugt ulten og efterfulgt den anden ult. Men Roskilde når lige præcis at flash væk selv. Ja, det er lidt for langsomt på aftrækkeren der. Han har altså hullet, han kommer tilbage til, uanset hvad. Men han når altså bare ikke at hoppe ned eller kaste sin Glacial Prison mod den her ult, før det er for sent. Så Roskilde har lige det her millisekund mellemrum til at hoppe ud. Og der bliver altså poppet Rift Herald op i toplanet, imens alt det her sker. Ja, imens alt det skete, så har han altså snuppet den Rift Herald. Rigtig, rigtig flot combo her. Det er altså piller ind i stun. Intet han kan gøre overhovedet, Sygenta her. Kan de muligvis få en ekstra turret, fordi dem, han er altså i gang med at prøve at gank botlane lige i øjeblikket. Står og kigger lidt efter Pedersen, har ikke ulten den her gang. Intet problem for Pedersen at komme væk fra, han ved godt, at der ikke er nogen ult oppe. Ja, ikke nogen, der bevæger sig mod toplane endnu overhovedet. Det gør altså bare, det er to turrets, der rører ned her. Sygenta stadig død, altså så umiddelbart virkelig worth for Wicked Gaming her, der spillede mod sin botside sidste gang, men ligesom Horsen har de også valgt at adapt og bare køre den mod topside. Altså et tredje Rift Herald Leash, der kommer ind her mod turretet. Ja, og den rammer altså også inhib turretten. Pedersen her snupper Selfray ind, condemn ind i væggen. Selfray vælger simpelthen ikke at gøre noget. Inhibitor turret nu. Inhibitor turret ryger også ned, og nu er de altså dernede. Endelig kommer de frem til den her Rift Herald. Shelly har gjort et fænomenalt arbejde. Tre turrets på cirka et minut fik de altså ud af den her Rift Herald. Rigtig flot spillet af Flipper og Linups. Ja, lige ved at ramme 13 minutter endgame, hvad der ligner som et meget even frem og tilbage game, har altså bare lige pludselig smidt en inhibitor åben ned i det her i toplane. Helt utroligt, og kæmpe damage, der også kommer ud for Roskilde her, der lige har en bog og lidt at hygge med, og det er åbenbart bedre end Luton's Echo, vidste du det? Det. Jeg ved ikke, hvad jeg skal sige til det. Det er bare nice. Nice. Rigtig interessant at se, at han rent faktisk kan outdamage Poulsen lige i øjeblikket, men det er jo selvfølgelig, fordi Poulsen, han får ikke lov til at røre Roskilde lige i øjeblikket. Har stadig CS-leaden, har stadig en lille smule gold-lead. Jeg ved så ikke, hvor prævalent det er i forhold til, at de har lige fået guld fra tre turrets. Jeg vil forestille mig, at Flipper og Linups, de er rigtig rige lige i øjeblikket. Kill plus tre turrets. Ja. Ikke så meget, Sygenta kan gøre lige i øjeblikket. Jeg tror simpelthen, de bliver nødt til at få ham væk fra den lane, fordi hvis der bliver ganket op i den lane, hvor skal han så løbe hen? Hele vejen ned til en hippedøren, før der er, han overhovedet kan få hjælp. Ellers så skal dem være i nærheden. Ja, vi så det før, Sygenta kunne lige stå og kigge frem lidt i sikkerhed med sin Rapture. Det kan han altså overhovedet ikke nu. Det er en virkelig åben lane. Ikke rigtig noget vision fra dem heller, der kan defende dem. Fordi de ikke har det her top lane pressure længere. Og det er en midlane lead, de gik efter. Men de har altså bare ikke fået den ud omkring på mappet. Oj, nu skal Selfway passe på. Ja, han bliver måske nødt til at flash væk, men det er altså begge junglers, der er her. Flipper siger, jeg har shoppet, jeg er super tanky. Pedersen når altså at flash væk. Der kommer TP ind fra begge toplaner. Shutdown går ned. Rigtig flot stopwatch fra Selfway. Stopper simpelthen Pedersen fra at dræbe ham. Og så er det altså første efterfulgt af det andet kill hen til Horsens eSport. Det er lige præcis det her, de havde brug for. Og det var det, som Wicked ikke skulle give dem. Demp, virkelig tæt på at gå ned, men han når rimelig faktisk at flash væk. Han går. Jeg tror, det er 2 HP, han overlever med højst i hvert fald. Selfway, præcis det samme. Nej, han går rent faktisk ned. Jeg ved ikke lige præcis til hvad. Måske en minion, der lige dræbte ham. Roskilde putter rigtig meget ind på den her fight lige i øjeblikket. Linups prøver rent faktisk alt, hvad han kan, og lede efter de gates. Men Roskilde redder den her fight fuldstændig for Wicked Gaming. Han får 2 kills, hvor der slet ikke burde have været nogen. Ja, det har du helt ret i hvert fald. Dem er tilbage fra Crocs, er i gang med at smite og få lidt HP tilbage, så han kan muligvis gå tilbage igen, hvis det skulle være. Men det ser ud til, at de er i gang med at disengage i det her fight. Oj, nu skal han passe på Mossox. Jeg tror, Mossox, han kommer til at gå ned, vælger simpelthen at blive nødt til at gå ind i den her fight, fordi ja, Ignite var på ham. Han havde ikke heal. Han var død uanset hvad. Prøvede simpelthen at trade en for en på Roskilde. Jamen Mossox, hvad laver du så langt frem? Du har godt nok flash op her, men det er altså nede i en bus, hvor der er pinkwardet for Wicked Gaming side. Du har slet ikke noget at skulle lave der. Og hvad jeg lige skulle til at sige, det var bare kills og ikke noget, der kom ud af det. De skulle nok til at disengage. Jamen det gør bare lige pludselig, at de får towers igen over på den her Wicked Gaming side. Horsens har virkelig ikke været gode til at spille deres spil, det her spil. Det var mange spil, der kom ind der. I hvert fald, der bliver snuppet en turret, der bliver snuppet en enkelt Cloud Drake også, hvis jeg ikke tager meget fejl. Jeg tror godt, botlane kan gå hen og hjælpe, hvis det skulle være problematisk for Flipper. Han virker som om, at med Tiamatten og Cinderhawk, så har han det ganske udmærket. Han er allerede i gang med at scale super godt. En Ruby Crystal købt på ham også. Jeg gætter på, at den er på vej hen til noget som en Six Convergence eller en Night's Vow. Det er i hvert fald det, vi rigtig gerne kunne tænke os at se. Pedersen er også i gang med, jeg tror, det er faktisk, det bliver en Night's Vow fra hans side af. Så det må næsten være en Six hen fra Flippers side. Ja, nu må jeg lige se en gang. Det er altså, det er jo Kindle Gem, der er kommet ud. Den kører ind i Night's Vow, så vidt jeg kan huske.
Ja, det gør den i hvert fald, men der er også en 0 Magic Mantle, og den kører altså ikke ind i Night's Law. Den kører altså over mod den her Seas Convergence, hvor altså den her Ruby Crystal over på Trundles side, den kan altså også gå begge veje. Altså tiden må vise, hvor vi ender hen, men du er nok ret for det meste. Okay, Blue Buff, kom lige her, min ven. Over på den anden side, Flippers får også lige lov til at nå Red Buffs og Buffs. Igen over på hver side, Chelfie hænger altså ud nede i den her busk her. Han hænger ud hernede, og det gør han, fordi han har Blade of the Ruin King, og han har Pickaxe. Hvad var det for et condemn? Det var slet ikke den vej, du skulle have gjort det. Pedersen når lige præcis at redde Chelfie fra at gøre sig selv fuldstændig til grin. Condemn, det skal være et stun, hvis du skal bruge det. Ja, det skal det da i hvert fald, og det, jeg ved ikke, hvad der lige skete for ham der. Jeg tror, han fik en lidt awkward pathing, troede Morsox ikke vil se, om han vælger altså at greede. Jeg tror også, han cancelede sit out order attack, kom ud for Clans, har du det? Nej, det har du ikke. Han er ikke Clans, han er død, han er ikke længe for verdenen. Piller ind i Zoiku, og så er der ikke noget som helst at gøre. Pedersen har fundet dem, men er det faktisk dem, der rent faktisk får mest ud af det her? Chelfie, kan han condemn? Han condemner ham faktisk på den næste væg, og ind og bliver stunnet. Rigtig flot gameplay her fra Chelfie. Det virker lidt som om, at han ikke har spillet Vayne i et stykke tid, fordi han er lidt rusty i forhold til alle hans auto-cancels. Og det er noget, der er super vigtigt på en champion som Vayne, Lucian, rigtig mange AD carries, alt i alt faktisk. Men de har jo alle sammen en anderledes auto-animation cancel. Der bliver faktisk lavet et lille Grace Fisher ind på Pedersen. Han får lov til at overleve, og det gør sted for jer dem også. Roskilde putter rigtig mange ting i gang lige i øjeblikket. Han er rigtig dygtig til at stoppe frontlinen fra Horsens eSport for at få noget som helst i gang. Ja, hvor han ikke havde så solid laning phase, så skaber han virkelig meget forvirring i det her fight, så det var også det, vi snakker om i draft phase. Det er altså, får du et pick på en af de her carries? Altså, det har seriøst bare været agenda hele det her game. Han er blevet poppet på tank duty, og jeg kan forestille mig, at han føler sig lidt frustreret op i top lane. Vi ser ham spamme i vote. Vi ser ham bare stå stille og spamme dance. Han har nok ikke det sjoveste spil, han nogensinde har spillet. Nej, men han gør sit job lige i øjeblikket i hvert fald. Han bygger tanky, han får farmet de waves, der kommer til ham, og han holder sig fra at dø uden grund. Det er ikke hans skyld, at han er blevet ganket, ja, jeg tror det er 3 gange eller lignende, og han får ikke meget hjælp fra Demp eller Poulsen. Der er faktisk ingen af midlanerne, der er rundt og roam særlig meget. Det næste tidspunkt, det er da der kommer en kæmpe fight ned i botlane, men det er ikke fordi, at de er rundt og prøver at være dem, der starter de her ting for deres laners. Nej, overhovedet ikke. Man kan snakke om den lead, der blev skaffet om i Poulsen. Det er altså ikke en lead, der blev til noget betydningsfuldt. Du gjorde det individuelt, men når du får den her Herald, fordi du har top priority allerede op i det her lane med lineups og flippers, jamen det er, at du så bare får et kill, og du bare kan køre den helt dernede fra Sygenda. Blade of the Rune King, han står bare stille. Han er simpelthen ikke længe for verden. Han bliver jo netop stunnet både af... wow. Stakkels Sygenda her. Der er altså kommet Blade of the Ruin King, og han er i gang med at få den her Race Blade. Final Hour blev vist også poppet, tror jeg, af Chelfie. Jeg er faktisk ikke helt sikker. Det kan godt være, at han stadigvæk har den. Iconet virker nogle gange lidt bugget. Men Demp er altså på vej op her for at prøve at finde den. Og det er de her fights, som Vayne faktisk rigtig godt kan lide. Hun kan kite tilbage konstant. Der er ikke nogen, der kan gøre noget som helst. Condemn ind på Mossox. Mossox, du er alt for langt fremme. Du er i forfærdelig position, og så går han altså ned. Andet kill går ned til Pedersen. Og ja, Condemn er altså også klar lige snart. Final Hour er stadig i gang. Det er nemlig den buff, der kommer og gjorde Vayne reliable endnu en gang. Dem, han kommer også til at gå ned, og nu ryger det fuldstændig fra hinanden. Wicked Gaming er i gang med at få en inhibitor 19,5 minut inde i gamet, og nu falder det fuldstændig fra hinanden for Horsens eSports. Helt klart, helt klart. Det her er Vayne pick, hvor vi snakker om, de bare skulle scale. Vi er virkelig off i øjeblikket. Morsox vælger alt ind i baggrund, altså for at få, jeg tror, det er Pedersen ned på derværende tidspunkt, og det gør altså bare, at det er overhovedet ikke worth i sidste ende, hvis Flipper giver lige Pedersen en lille piller i hovedet, bare lige for at komme lidt op her. Men også til at starte med, det virker altså som en Horsens lineup, der er ved at give lidt op her og miste rigtig meget håb. Sygenda har stadig flash, da de vælger at engage på ham derop. Vælger at stå bare stille ind i det her stun. Vælger ikke at flash det eller noget som helst. Så er virkelig opgivende for dem. Og lige i øjeblikket, så ser det rigtig sort ud for det her Horsens lineup. Ja, og hvad gør man så som Horsens lige i øjeblikket, hvis der man er kommet i den her situation? Vayne har Rageblade nu, har Blade of the Rune King, er fuldstændig så skræmmende for de her tanks overhovedet at prøve at engage på. Fordi han har ikke brugt flash en enkelt gang overhovedet. Han har haft op hele gamet igennem. Han har bare tumblet højre og venstre. Slet ikke blevet ramt af noget som helst, Chelfie. Han styler fuldstændig på de her tanks. De får slet ikke lov til at gøre noget. Hvad er det, man gør som Horsens eSport nu, hvor at Baron også er kommet live? Bære. I sidste ende vil jeg næsten sige, som vi snakker om sidste game, hvis man lige skal få lidt seriøsitet ind i det her. Pedersen, du er nok væk herfra, der er ikke rigtig noget, der kan løbe mod dig her. Men som sagt, seriøsitet, det virker dumt at sige, men et eller andet sted, så skal det være de her proactive fights, du vinder i stedet for. Fordi lige i øjeblikket, så kan du ikke spille det her reactive spil, som du rigtig gerne vil. Som vi snakker om før, det er den, der engager næsten hver gang, som ender med, og det går helt galt for. Morsok løb ind, og
Pedersen leder altså efter Poulsen. Poulsen har ikke flash up, har ikke cleanse up. Han kommer til at ryge ned, og det bliver 100% Baron, der kommer til at gå over til Wicked Gaming her. Demp, han skal altså lave et hero play nu, fordi han er to levels nede under Flipper. Og ja, han kommer ikke til at noget, som hvis det skulle have sagt, tror jeg. Skender står altså og laver en lille dans herovre i siden. De ved godt, at de skal bare vente lidt, og så bliver Demp altså nødt til at gå ind og prøve at få den her Baron. Han har flash up, har ult up, har altså Q up. Han kommer til at prøve på at gøre det her, tror jeg. Det er simpelthen sidste håb for dem at få den her. Ja, han kommer ikke derind. Det er næsten helt usandsynligt. Han prøver, men altså han er stoppet af Zoe af Pike, og det kunne være, at han bare bliver fanget nu for hans, for hans problemer her. Ja, Demp han er højst sygelig på vej ned igen endnu en gang. Rigtig flot set af Pedersen, at det er der, hvor Demp han rent faktisk fløj hen. Mossox, kommer du til at leve længe? Det gør du ikke, nej. Selfrade, det gælder vist også dig. Shutdown gik til gengæld hen på Mossox. Der kommer altså et TP ind, midlane her fra Sygenda. Yeah. Han siger, dræb mig, jeg vil skifte hold, jeg vil også dø. Han rører ned i sidste ende. Jeg tror desværre, at Horsens eSport er færdig for den her kamp. Telfi, han er altså 3-0-7 på den her vane, og det kan godt være, at det ikke er super mange kills, men han er så rig, som han overhovedet burde. Han burde slet ikke være så langt foran lige øjeblikket. Ja, lige øjeblikket kan man næsten også sige. Altså, jeg tror, det er meget heldigt for Sygenda, hvor split kun var 2 måneder nu i stedet for, fordi at, det virker som, at han rigtig gerne vil ud af det her spil til at starte med i hvert fald. Altså, Poulsen defender altså stadigvæk, og de kan nok også godt holde fast i det. Nej, Telfi pikker ham op i sidste øjeblik, men de kan nok ikke end. Og det gør altså bare, at Sygendas play det her spil, han har altså virkelig fået nok af det her game sat ud til. Jeg tror også, det er svært at være Sygenda i øjeblikket, men selvfølgelig så skal man ikke spille, som han gør lige i øjeblikket. Man skal spille kampen til slut, og det er jo en holdindsats. Du kan ikke bare efterlade dit hold på den her måde. Det må man også bare indrømme. Flipper, han kommer rent faktisk til at gå ned her. Shutdown endnu en gang hen til Mossox. Han er altså ved at samle de her kills op. Der kommer ulten altså ind fra Poppy, men Mossox bliver slæbt med det samme af Sleepy Trouble Bubble. Jen Pedersen leder efter den, men vælger simpelthen at lade være. Telfi har været tilbage og købt lidt, lidt for hans guld. Det bliver altså noget som en enten Static Shift eller Rapid Fire Cannon. Plejer man at tage Rapid Fire lidt mere safe option i hvert fald af de to. Må forvente det bliver, for han var ikke tæt på Poulsen. Vi så sidste gang Poulsen trykket R, og så var han faktisk næsten død. Han var nede på omkring de 200 HP, efter det var, at han blev comboet af ham. Så ja, Telfi skal nok passe lidt på med det, men burde ikke være noget problem for ham, når det er, han har fået Rapid Fire Cannon, er i gang med at få Cloud Drake her lige om lidt også. Helt klart, helt klart. Men altså, som igen vi snakker om før, hvad skulle de gøre for at komme tilbage? Og lige i øjeblikket, så er det rigtig svært for dem, altså, fordi de har en inhibitor, som er stående tilbage. De har Baron buff. Hvor den her botlane inhibitor ned, jamen altså, så kyler de her minions sig altså bare rigtig hurtigt ind i på den her base, og det bliver Baron'd op, og det bliver altså bare dig, der langsomt bliver kvælt ihjel af de her minions. Det gør det, ja. Og ja, det værste er, at mens du stadigvæk får guld selvfølgelig, men det gør Vayne også. Vayne kommer stadigvæk til at scale. Hun er altså ikke engang på 3 items. Der er lige en enkelt pause, der kommer ind her. Der tror, der er noget lag, der kommer ind. Vi burde være tilbage i gamet her om ikke så lang tid. Production siger, at det tager nok lige et lille minut, sådan cirka. Lad os snakke om name of state of the game. Er Horsens ud af den her? De har fået 3 Cloud Drakes, Wicked Gaming, men det gør jo ikke så meget af den, og de er meget hurtige, men har de nogen som helst mulighed for at komme tilbage i den her kamp, Horsens? Hvad skal de gøre? Udover B. Udover B, ja. Altså, i sidste ende, så ved jeg det faktisk ikke. Det ser rigtig sort ud for dem. Det er det her game, hvor at du nok som optimist vil skrive i chatten, come backable, keep going, men altså resten af de teams er allerede i gang med open mid, fordi det ser rigtig sort ud for dem. Altså, der er et miracle play, som jeg kan komme i tanke om. Det er altså, at du har altså stadig noget damage, og der er stadig ikke noget i mig over på den her vane. Og det gør altså bare i sidste ende, at du, sagtens kan muligvis nuke den her vane, hvis hun stepper lidt for langt foran. Og så er det altså Zoe, du skal ned bagefter. Så er det kun frontline, du skal færdig med. Det er Kaiser heldigvis rigtig god til at gøre. Problemet er bare nu, at det er rigtig svært at komme ind på den her vane. Det er, du kan ikke, det er ikke, jeg vil sige, spiller ikke i Horsens hænder længere. Det er over i Wicked Gaming, der skal lave en fejl. Og vi er altså kommet ind i gamet endnu en gang her. Linops bliver altså engaged på, efter at han tager et lidt for langt move frem. X-Midiul fra dem. Han kommer simpelthen ikke til at gå ned endnu til gengæld, men mindre Rødbarv stopper ham. Det gør Roskilde i stedet for. Sygenda bliver kondemnet ind i væggen. Telfi er ustoppelig, siger spillet lige øjeblikket. Roskilde leder efter Mossox. Og ja, en ult og et auto-attack, så er han nede. Double kill til ham. Double kill til Telfi. Hvem kommer til at for triple killet. Det ligner, at det er Telfi, der får det på Selfray, og så er det simpelthen game. Slet ikke noget at gøre. Ja, desværre så kommer det altså til at være gamet, der kører lige i øjeblikket. Det bliver sådan en 2-0 til Wicked Gaming efter en meget svær kamp for, ja, ikke mindst Sygenda, men også bare Horsens eSport, alt i alt. Ja, altså indtil videre, så
bliver man næsten nødt til at question Horsens som hold i det hele taget. De kom altså herind og fik nogle gode wins på noget, hvor man ikke rigtig det kom som en overraskelse, om man skulle, om der var nogen, der begyndte at snakke, er det her hold egentlig bedre, end de i virkeligheden udgiver sig for at være. Men efter som det her, så er de altså begyndt at ryge længere og længere ned, og det gør altså bare, at de har rigtig mange problemer med ligesom at få deres team at have, altså ikke bare deres picks, men det er også deres macro. De har virkelig ikke noget at spille efter. Som sagt, vi bliver ved med at sige gang på gang på gang, de kan kun vente på proactive, for de kan ikke finde ud af at lave det her reactive plays, de kan ikke finde ud af at lave calls, som det ser ud lige i øjeblikket, så er virkelig et Horsens lineup, der har mange problemer, de skal nå at fikse. Det må vi i hvert fald sige, og som et helt nyt segment her efter den her kamp, så kommer vi altså til at køre nogle spørgsmål, både fra chatten, hvis der er, de har nogen som helst, så hvis vi lige puller den op herover på den side, jamen altså, så kommer vi til at køre et par spørgsmål derfra, hvad som helst de har på hjertet i forhold til den her kamp i hvert fald, eller fremtidige kampe, det kan I bare fyre af nu, vi puller lige chatten op lynhurtigt, sådan der. Og ja, lad os da starte, hvor det hele egentlig startede, pick and ban phase, var der noget, de skulle have gjort anderledes, fordi det kommer til at være meget svært at vurdere den her kamp i hvert fald, bare på pick and ban. Men var der noget, du synes skulle gøres anderledes? Altså i det hele taget, altså, de havde faktisk en okay draft, de kommer ud med, men altså, de ender med aldrig med at kunne gøre det til noget, der fungerer for dem. De er altså et hold, hvor de får en lead, og de ikke ved, hvad de skal gøre med den. Det er så om, at det er fuldstændig solo-queue i midlane også. Nu har jeg to Kjeldes Poulsen, tænker bare, jeg fortsætter bare ned ad midlane, som det er. Der er ikke nogen team plays, der er ikke nogen macro plays, der bliver ikke sat op nogen steder. Vi ser altså, selvom der er en lead i midlane, jamen så er det altså Wicked Gaming, der går først ind og tager de her drakes, når de spawner. De bruger slet ikke det til at få en lead. De fik ikke nogen early drake. De fik ikke nogen med, Rift Herald. Det var også Flippers op på topsiden, der fik den. Så selvom du har et lead, jamen, så bliver det bare ikke brugt til noget. Det gør det desværre ikke. Nej, men hvad gør man så som Horsens eSport for at trække sig op her? Fordi vi så dem her for 2 uger siden vinde en kamp. Rigtig overbevisende også, hvor man spiller igennem Mossox, der rent faktisk spillede super flot i de kampe. Men han har for simpelthen ikke lov til at spille sit spil i de her kampe. Skal man måske begynde at spille rundt om ham i stedet for? For det virker som om, at hvis du prøver at spille igennem topside af mappet, hvilket det var, at Wicked Gaming gjorde, jamen, så får man også rigtig meget ud af det. Det gør det virkelig, men jeg tror altså bare i sig selv, at de er i tvivl om, hvad de skal gøre her. Altså, vi snakker også om, da de endelig poppede off, så var det også mod Serpent Gaming. Det var, hvad vi kaldte et bundopgør. Vi endte i hvert fald med at sige, Horsens, de er ikke på samme niveau med Serpent. De er meget bedre end dem, men det ser altså ud på de kampe, som vi har set indtil videre, altså de her LCD-kampe, jamen de er heller ikke på niveau med dem helt oppe. Så de ligger ikke som det værste team, men de ligger stadig som et af dem nede i bunden, som det ser ud indtil videre, fordi de har rigtig mange problemer, og de er svært ved at løse dem. Ja, det er i hvert fald rigtig svært at løse, hvis man ikke lige ved, hvad det er, man gør forkert. Men vi må forvente, at de går til skrivebordet endnu en gang, lige finder ud af, men hvad er det, der er gået galt egentlig her i de her games? Hvad er det, vi kan gøre bedre? Hvad gjorde vi imod Serpent, som fungerede så godt? Fordi det var jo ikke, fordi Serpent bare lagde sig ned og bare lod sig blive rullet over overhovedet. De prøver jo stadigvæk at spille deres spil. Hvis det så ikke fungerer, så er det en anden side af sagen. Så kan man sige, ja okay, hvad gør vi godt her, så vi kan implementere mod de bedre hold? Det er jo altid sådan, man bliver bedre. Tager noget, der fungerer, putter det ind på noget andet. Prøver at få det hele til at fungere som en enhed. Det er det, League of Legends handler om. Det er jo et holdspil. Alle skal fungere som en enhed i sidste ende. Jamen altså på den positive kan du sige, at du har ting, der fungerer. Du for eksempel botlane er head til at starte med. Midlane, det kører for dig, du har fået en lead. Toplane, op indtil Flippers kommer med den Rift Herald, så kører du også even. Så lige øjeblikket, som det er sat ind, så har du det, som det fungerer. Det er her, du skal lære at lave de proactive plays. Det er her, coaching staff kommer ind. Det er her, du laver word reviews. Det er her, du rent faktisk laver alt det arbejde, der skal laves. For lige øjeblikket, spillerne, de spiller det godt til at starte med. De finder i game 2 en måde at spille på, som rent faktisk fungerer. Men i sidste ende, jamen så virker det bare ikke for dem. Altså, de har brug for det der ekstra macro. De har brug for mere at lære. Og det skal deres coaching staff komme ind og sige til dem. Det skal de i hvert fald. Moss Gitten for op til Roskilde. Han spillede rigtig... Ja, lad os sige, questionable early game i hvert fald her i sidste game, hvor han bliver altså dræbt 2 gange af dem, der kommer ind, og ja, alt i alt, så kommer han stadigvæk tilbage, han gør stadig rigtig meget af de her fights, vinder faktisk en fight fuldstændigt, da det er, at der er et kæmpe fight nede i botlane, hvor det er, han kommer frem og får smidt Sleepy Trouble Bubble ind på alle, der rent faktisk kommer ind nu. Jeg kan se 2 spørgsmål i chatten, og jeg kan bedst lide det sidste. Ja, men lad os køre det ene spørgsmål, så hvad vil du først sige? Hvorfor er ham til højre så lækker? Det kan man på. Det må være mig. Det er mig, der det, til højre. Det er faktisk dig, der er højre i. Ja. Men det er jeg gerne enig med dig i, Nico. Det er jeg rigtig gerne enig med dig i. Du er en flot fyr. Jeg vil gerne takke min mor. Han har det for sin mor. Til alle jer, der er interesseret ude i lækkerheden, kommer fra hans mor. Hvem var MVP er der også her? Det må jeg næsten smide til dig. Det er mere en analytisk del af kampen. Helt klart, helt klart. Altså,
jeg tror, det er svært at finde, hvis jeg tager Game 1 hele seriesen til at starte med, jamen det er jo rigtig svært at finde en direkte MVP for Game 1, fordi det er virkelig holdspil, der kommer ud fra det her Wicked Gaming lineup. Jeg er vild med, at Chalfie har så meget forskelligt, han kan bringe ud af det, at det er en Mordekaiser, men også det, at der er en Vayne gennem de baglomme. Men det er ikke den highlight, hvor jeg tænker direkte MVP. Den, jeg synes, der gjorde det rigtig godt, det synes jeg virkelig har været flippers, det her spil. Sensau 7-2, så jeg ham i hvert fald på et tidspunkt i spillet. Trundle igen, altså virkelig god til at læse modstanderens jungle. Og nu skal man selvfølgelig måske sige, okay, er det så svært at outjungle dem i sidste ende, ikke for at have noget credit mod, eller discredit mod dem. Men i hvert fald, han gør det rigtig godt noget i den her jungle, og han skaber de leads, der skal til. Altså Rift Herald ind til 3 towers op i top lane, og det er jo helt sindssygt. Så for mig har det klart været flippers, det her spil. Flippers fra din side af, jeg vil umiddelbart også gerne give den hen til Flippers faktisk. Jeg synes, han har spillet helt fænomenalt. Begge kampe, fuldstændig vanvittig pathing for ham. Han ved fuldstændig, det er som om, at han har wallhacks på, når det er, han spiller imod dem. Han ved præcis, hvor det er, han er henne. Ved, hvad det er, der er logisk at gøre. Efterfulgt af det, og ja, så snupper han bare hele hans right side jungle. Og der er slet ikke noget, dem kan gøre for at svare imod, rent faktisk. Så jeg tror desværre, at der ikke var flere spørgsmål i den her omgang, men vi er i hvert fald tilbage på tirsdag, hvor det er CBH Flames imod Good Game eSports, en kamp, jeg ser rigtig meget frem til. Vi må se, om Good Game de kan give CBH Flames deres allerførste nederlag. De er jo stadigvæk ubesejret, fuldstændig har ikke tabt et eneste map på nogen af kampene ud af de 3 series, som de har spillet. Med det sagt, så takker vi af her fra Nico og Guldborg, og vi ses på tirsdag. Hej. Okay, for it, Chancel.